Yes, man. Hej Pernille. Og det er Pernille. Forvirring totalt. Vi har 2 Perniller. Fedt, mand. Okay, så er der et eller andet, der virker her. Hurra. Kan I høre mig? Yes, der bliver nikket. Pernille, dit kamera forsvandt. Er det med vilje? Jeg tror, I kan skrive til mig på noget chat. Ja, Pernille 2. Den Pernille, der ikke har et billede. Nej. Ja, du sidder midt i aftensmad. Cool. Godt, jeg skulle bare vide, at du ikke var faldet af igen. Det vil sige, at chatten virker også. Hej Louise. Fedt, mand. Sådan noget, der virker. Facebook har virkelig, jeg ved ikke, den her gruppe, den har virkelig drillet. I har nok også opdaget, at jeres opslag ikke lige så nemt kommer op lige med det første. Jeg ikke kan se dem. Det er fordi, at Facebook hele tiden siger, at den tror, at det er spam. Og det tror den også min egne opslag er, så jeg ved ikke, jeg tror det er Facebook, der er i gang med noget ominstallering, så driller det nogle gange lidt. Det håber jeg bliver bedre næste uge, men det ser ud til det fungerer. Hej Lotte. Fedt mand, så 1, 2, 3, 4. Det er super, fordi vi er et lille hold, så I er 9 tilmeldte, så med 4 på, og jeg ved i hvert fald, der er en, der ikke kan komme i aften. Så er det jo meget godt. Lad mig lige se. Nu bliver jeg så nødt til at sidde sådan ligesom her og dobbelttjekke inde i Facebook for at følge med om alle, der har spurgt her. Bente, jo, du var med, ikke også? Nej, Bente er ikke fundet herind endnu. Vi venter lige på Bente. Hun har fået et link. Jeg prøver lige at sende en besked. Der link. Sender jeg da også en besked til hende. Så håber vi. Det er det gode ved et lille hold. Der kan nemlig være 10 inviteret ind i det her space. Er der en af jer, der prøver at sige noget? Jeg skal lige høre, om I har lyd på, eller om unmuter jer selv, eller jeg vil bare lige finde ud af, hvordan det system virker. Er der nogen, der kan lave lyd på så og sige hej? Bare lige så jeg ved, hvor direkte vi er connected. Der er ikke lyd nogen steder fra, men der er nogen, der smiler. Det var dejligt. Så vil jeg lige håbe på, at Bente kommer ind. Alt det her, det bliver optaget, så det vil sige, at jeg kan downloade optagelsen og enten lægge den på YouTube og smide et link derfra, eller også kan jeg få den lagt direkte ind i gruppen. Det kommer lidt an på Facebooks humør, om de vil tage sådan nogle store videoer, men det betyder i hvert fald, selvom man ikke lige er med lige nu, så kan jeg i hvert fald se det senere, og hvis I ikke kan deltage i det hele. Så selvom at der er kaosstart her, så lover jeg, at I skal nok få det med hjem, som jeg har lovet jer. Jeg vil lige skrue lidt ned for mig, og så vil jeg skrue op for en lille slide, jeg har lavet her, og så tror jeg bare, at vi starter op, og håber på, at Bente hopper på senere. Og sådan let forsinket, tak for tålmodigheden, så vil jeg rigtig gerne sige 1000 gange hjerteligt velkommen, og tak fordi I er med her. Det er virkelig fedt, og jeg elsker, når der er så dedikerede hesteejere, at de vil gøre en ekstra indsats for deres heste, også fordi, at jeg ved, at de bedste resultater, det får vi, når ejerne selv er med, og det ved alle behandlere, at hvis vi kan give nogle hjemmeopgaver til hesteejerne, så har vi bedre resultater. Så I er eliten af hesteejere, når I er med her. Og jeg synes vi bare, at vi skal skynde os og hakke direkte til bidet her i dag, fordi at nu er vi jo allerede forsinket, så for aftenen ikke går med snak, så hopper jeg bare direkte på. Vi har lidt tema i dag, sådan lidt kort omkring noget med direkte og indirekte årsager til skulderproblemer, fordi at det tænker jeg, I godt ved, at jeg går rigtig meget op i årsag, fordi hvis vi ikke adresserer årsagen, jamen, så bliver vi med at slås med de samme problemer, og de vender tilbage. Så vi skal huske på, at skuldrene ofte faktisk i høj grad er et sted i hestens krop, som suger alle problemer til sig. Sådan, altså hvis der er noget det ene sted i kroppen, jamen, så er det også skuldrene før eller siden, på grund af den måde, som skuldrene ligesom sidder i kroppen på. Så skal vi snakke en lille smule omkring den opgave, der ligesom har været stillet nu her med, og fedt, Bente, du er med, hurra, det er godt, så tror jeg, at alle dem, der er med her til aften, er med. Godt. Så
Opgaverne her frem til i dag, det har jo været noget med at tjekke jeres hest, kigge på dens skuldre, kigge på dens krop, tage nogle billeder og kigge lidt på sadlen. Så derfor så tænker jeg, at vi lige snakker en lille smule mere omkring det her med at tjekke hestens skuldre og muskulatur. Og så skal I have noget feedback på de billeder og de spørgsmål, I har sendt allerede. Og så er jeg ret sikker på, at når vi nu går i gang med at snakke, jamen så opstår der nogle spørgsmål hen ad vejen, som I så forhåbentlig stiller uden nogen former for skam i livet. Der findes ikke dumme spørgsmål, som jeg tror, jeg har skrevet også før. Der findes kun dårlige svar. Jeg kan ikke garantere, at jeg kan svare på alt. Jeg har altid den begrænsning, at jeg ikke kan mærke på jeres heste, når jeg laver online ting. Så der er sådan en lille begrænsning, men ellers så skal jeg gøre mit bedste for at svare jer bedst muligt. Men ligegyldigt hvilke slags spørgsmål jeg har, så stil dem, fordi at det åbner altid op for en hel Pandoras æske af alle mulige andre ting, når man stiller sine spørgsmål. Så, som sagt, så fordi at skuldrene ligger lige midt i kroppen næsten, så kommer de til at opfange problemer rigtig mange steder for kroppen. Så derfor kan vi tale om, at et skulderproblem er direkte eller er det indirekte. Der er et problem, der viser sig i skulderen som spændinger og låsninger og noget manglende bevægelsesfrihed, eventuelt noget adfærdsproblemer, hvor man tænker, okay, det ser virkelig ud til, at det er skuldrene, der råber højst, men årsagen til det kan både komme direkte fra skulderledet for eksempel, men det kan også komme et andet sted fra i kroppen, som er den udløsende årsag, hvor at på grund af den måde, hesten så kompenserer på, jamen så viser det sig bare tydeligst i hestens skuldre. Og desto ældre et problem er, desto mere vil det vandre rundt i kroppen og sætte sig nogle andre steder. Så selvom at det måske er skuldrene, der råber højst, så kan det sagtens være, at problemet er et gammelt problem, der kommer et andet sted fra. Men nu er det efterhånden bare skuldrene, der trækker hele læsset, fordi hesten vil altid forsøge at aflaste sig selv, der hvor det gør mest ondt. Så det vil sige, der opdager man faktisk ikke altid, at problemerne er på det sted, det gør mest ondt, fordi det er der hesten aflaster sig. Men så opdager man, at den får en masse spændinger, for eksempel et eller andet sted. Hvis der er en af jer, der har en hest, der er rigtig interessant, hvad det angår, men det kommer vi til senere. Typiske direkte problemer i skuldrene, det kan være slid og gigt i skulderledet. Det vil sige, alle former for slitage og overanstrengelse, det starter med en inflammation i skulderledet og nogle spændte muskler. Og sidenhen, hvis en inflammation ikke får hvile, og den sidder i et led, så kan den komme til at udvikle sig til en decideret ledforandring, det vil sige en gigt. Rigtig mange heste har gigt i skuldrene, og det er ikke det første sted, man røntgenfotograferer og undersøger. Men hvis man ligesom har fået udelukket alle andre ting i hestens krop, at det ikke er udelukkende af kompensationsspændinger, der gør, at skuldrene låser og er ømme, jamen så kan røntgen af skulderledet faktisk være en god idé for ligesom at finde ud af, at det er en direkte årsag til hestens skulderproblemer. Et andet direkte problem, det kan være sådan noget som vrid i skulderledet. Og 2 typiske årsager til, at hesten kan få et vrid, og igen det vil give en inflammation og en ømhed, og måske nogle overtrækninger af nogle af de små fibre, der sidder tæt omkring skulderledet. Det er, at man skal tænke rigtig meget i, hvis man har små ponyer og store smede, så er det faktisk en årsag, og desværre nok sandsynligvis, uden at vi kan vide det med præcist årsag, men muligvis også en årsag til brud i både skulderled og skulderblad. Der ses i hvert fald ved dissektioner en del skulderbrud hos mindre heste. Og da jeg nogle gange står i staldene og arbejder, og desværre nogle gange ser, hvordan nogen få smede stadigvæk arbejder med heste, så må jeg også bare sige, at som lille hest skal man opføre sig gevaldigt pænt, fordi ellers så kan man godt risikere, at en meget stor stærk smed kan holde rigtig godt fast i sådan en lille hesteben. Så vi ser faktisk decideret brud i skuldre, led og skulderblade nogle gange hos heste, og ofte hos ponyer. En anden årsag til sådan nogle direkte traumer, det kan være sådan noget som udskridninger. Det kan både være ved for eksempel terrænridning, military er hårdt ved kroppen. Der er ofte en fedtet bane og en bane, hvor der har været flere heste på før. Og det er nogle store ting, hestene bliver stillet foran sig af udfordringer. Og så er der foldskader på fedtet fold. Det vil typisk være der, hvor vi kan få de her udskridninger, hvor der kan komme nogle akutte traumer. Jeg kigger lige og kan se, at der er nogle kommentarer. Yes, der er bare nogen, der siger hej. Jeg tjekker lidt, hvis jeg ser, der kommer nye på chatten, så er det fordi, I er super velkomne til at stille spørgsmål undervejs, også til det emne, jeg taler om, sådan, så vi kan folde det endnu mere ud. Ikke?
Så det gør I bare, og hvis jeg tænker, om det er noget, vi kommer ind på senere, så siger jeg lige det, og så tager jeg spørgsmålet senere, men I er meget velkomne til at sidde og stille spørgsmålene undervejs. Så er der overanstrengte muskler, altså simpelthen fordi, at hesten direkte i sit skulderområde, måske også andre steder i kroppen, har overanstrengt sig. Det kan typisk være for eksempel en forpartsbelastning, hvor at lad os tage sådan en rigtig god military weekend, eller et springstævne, eller en springundervisning, hvor hesten måske har givet lidt mere, end den egentlig var klar til, jamen så kan du få en skuldermuskulatur, der er øm. Præcis ligesom hvis vi selv har været ude og læse, høre halmballer, for eksempel her i høsten, eller slæbe for mange fodersække, jamen så er vi lokalt ømme og spændte i muskulaturen. Og så direkte følge af spændinger i skuldermuskulaturen, kan så også komme låsninger i ledene. Så det er så nogle af de direkte ting, hvor at vi kan få nogle problemer i skuldrene, og hvor man kan være meget lokal i sin behandling, og ligesom sige, at det her, der er zoomet ind, det her problemet er, at det så vil sprede sig til resten af kroppen, det er sådan en anden ting, det kommer vi også ind på om lidt. Så er der direkte årsager, og dem er der nærmest endnu flere af, og det er meget typisk, at skulderproblemer ikke nødvendigvis kommer fra skulderen som primær årsag. Den kan blive det. Man kan også både få slidgigt og alle mulige ting af at gå og kompensere via sit skulderparti, og det vil være hestens go-to-ting, fordi at som jeg tror efterhånden de fleste ved, at hesten bærer det meste af sin vægt på forparten, når den går naturligt uden rytter på, og det vil den også vælge at gøre, når den får rytter på ryggen, hvis den ikke er uddannet anderledes, og det vil sige, så kommer der yderligere vægtbelastning, fordi at rytteren jo sidder ubalanceret i forhold til hestens naturlige balance, og lægger noget ekstra vægt ud på den forpart, og det er jo derfor, vi altid snakker om, at vi skal have hesten til at bære sig, løfte sin brystkasse, og bære sig med sin bagben, som er meget mere velegnet til det job, end forparten er på den lange bane med en ryttervægt på. Så en af de problemer, som kan give problemer og udslag i skuldrene, det er hestens hove. Hvis vi har dårlig hovpleje, hvis vi har for lange hove, hvis vi har forkerte, hovvinkler i hovene, hvis hesten har skæve hove, hvis hesten har ondt i hovene på grund af det ene eller det andet problem, jamen den vil forsøge at bremse bevægelsen nede i hoven. Hvis det ikke er rart at sætte hoven til jorden naturligt, sådan som hoven skal lande, jamen, og det er generelt ved problemer, så vil hesten forsøge at bremse den bevægelse. Den vil sige, nu skal jeg træde en lille smule mere forsigtigt. Hvordan gør man det? Det gør man ved at blokere sine skuldre, fordi så allerede der bremser du bevægelsen ned mod jorden. Du korter din bevægelse en lille smule af, så du kan tage nogle kortere skridt, og det er skulderen, der gør det. Så begynder vi at få den her spændte skulder. Jeg håber, det giver mening. Vi har sadlen, den er en klassiker, en sadel, der ligger dårligt, den vil genere skuldrene helt utrolig meget. Det kan give rygproblemer, det kan give skulderproblemer, det kan give problemer med forkert halsmuskulatur, og det kan gøre en hest rigtig træt af at have rytter på ryggen. Men sadlen er virkelig en synder, når det kommer til at genere hesteskuldre, og det er jo sådan, i morgen der får I jo det første afsnit om, hvordan I skal arbejde med at afspænde skuldrene, og hvor der også kommer noget mere skulderanatomi på, og der vil I blive instrueret i, hvordan at skulderen ligesom er løst ophængt. Skulderen sidder ikke fast til resten af hestens krop via andet end muskler og seneforbindelser. Så det vil sige, at der er ikke noget knogler, der holder sammen. Mennesker, vi har jo vores kraveben, som holder armene fast til brystkassen. Det har hesten ikke. Den har ikke et kraveben, den har en muskelring i stedet for, der ligesom holder det hele sammen. Det er den berømte brystslynge eller thoraxslynge. Og hvis du har en sadel, der for eksempel er for stor til hesten, så er den her sådan thoraxslynge, den er jo så fleksibel, så du rent faktisk kan skubbe. Hvis vi leger min hånd her, den er et skulderblad, så kan den simpelthen skubbe skulderbladet frem. Når vi har en sadel, der ligger forkert her bagfra, så kan den simpelthen skubbe skulderbladet op i en mere stejl vinkel. Og det er faktisk et utroligt udbredt problem. Og desto mere stejl vinkel en skulder den får, desto mere trippende og kortskridtet vil hesten gå. Det er også derfor, vi igen er tilbage ved de her søde små ponyer, og i øvrigt de kortrykkede heste, som islænder, araber osv., de får rigtig tit en sadel på, der så kommer til både at ligge ud på lænden, 2 kommer til at ligge og skubbe på det her skulderblad, så det bliver mere stejlt, der giver en trippende gangart, og som naturligvis giver en masse forskellige skulderspændinger også, og låsninger i skuldrene. Så er der den, der sidder i sadlen, og bemærker, at jeg både skriver rytter og ridning, fordi det er 2 forskellige ting.
Rytterens krop kan give en masse forskellige problemer ned til skuldrene. Hvis du er skæv, hvis du indvirker skævt, hvis du trykker skævt, lige så vel som en sadel for eksempel, der ligger forkert, kan trykke forkert på skulderbladet, jamen så kan en rytter, som for eksempel fordeler sin vægt skævt, hvis man er skæv i hoften, eller man har ondt i sin lænd, eller man har en kold skulder, eller et eller andet, jamen så vil det sætte sig ned i hestens krop. Og dermed også i skuldrene, og så det kan være endnu en årsag. Så der er altid en god idé i at kigge grundigt på det, der er oppe på hesten. Det er en typisk årsag til problemer. Så er der selve den ridning, vi byder hesten på. Hvad for et underlag rider vi på? Er det fedtet? Er det glat? Er der et dybt underlag? Rider vi længe og intensivt og giver ikke hesten pauser nok? Rider vi på en måde, der for eksempel pakker hesten sammen og får den på forparten? Alle de her ting, og jeg ved godt, at alle heste under deres uddannelse vil per definition komme på forparten, og derfor er det så vigtigt, at vi så har nogle metoder til at løsne, sådan så vi ikke får nogle varige skader ud af det, og så at vi altid giver musklerne restitutionstid. Så det kan være endnu en indirekte årsag til, at hesten den får spændinger i sine skuldre. Tænder, nakke og hals. Altså alt vandrer ned igennem skuldrene. Lige om lidt mener jeg, at jeg har, det har jeg også, en slide, der viser de her bindevævsstrøg, og jer, der var med på Arvævswebinaret her forleden, kender allerede de her tegninger af bindevævsstrøgene, men samtlige bindevævsstrøg, altså vi kigger lige på den nu, bare lige for, at I kan se, hvad det er, at jeg har i mine tanker. Det her er en skitseret tegning af de forskellige bindevævsstrøg, der er i hesten, og hvis I lægger mærke til, at hver eneste linje på den her tegning på den ene eller anden måde passerer skuldrene, enten skulderbladet eller skulderledet eller skulderområdet på den ene eller den anden måde. Så det vil sige, lige meget hvad der sker i hestens krop, så sker det også i skuldrene på hesten. Det kan simpelthen ikke undgås, så det er super vigtigt at holde sig for øje. Så altså alt hvad der sker i hestens tænder, i hestens nakke, i hestens hals, det kommer til at vise sig i skuldrene også, og ret hurtigt endda, fordi der er ikke så langt fra tænder for eksempel til skuldrene, og det er sådan, at der er adskillige muskler, der er decideret koblet til skulderområdet, skulderpartiet, enten direkte til skulderledet, til skulderbladet eller til overarmen, og så direkte op til hestens kranie og underkæbe. Så der er en direkte forbindelse der, så det er også et sted, man kan være nysgerrig på, kan det være her, men det kommer fra, fordi vi er nødt til at være nysgerrige på, hvor kommer problemet fra, især hvis det er stort og gammelt. Så vil det virkelig være en god idé at finde ud af, hvad pokker kommer det her skrammel fra. Haltheder, de vil også altid på et eller andet tidspunkt sætte sig i skuldrene, fordi at hesten vil forsøge at kompensere ved at flytte sin vægt rundt i kroppen. Haltheder i forbenene kommer direkte op i skuldrene, haltheder i bagbenene kommer vandrende som regel diagonalt, nogle gange samtidigt, men i hvert fald vandrer fra bagparten og frem, fordi hesten, lad os antage, at hesten har ondt i sit højre bagben, så vil den som udgangspunkt forsøge at aflade sig diagonalt over på venstre forben, altså modsatte forben, og så vil den skulder begynde at blive øm af at komme på overarbejde. Fordi den skal jo pludselig bære mere vægt, den skal ligesom agere og bære for 2 ben i stedet for kun for 1 ben, hvis det giver mening. Så haltheder kommer også til at være noget af det, der viser sig i hestens skulderparti. Og haltheder kan være rigtig drillesyge, fordi haltheder starter jo ved det, vi kalder for at være utaktet. Så utaktet er en lavgradig halthed, og så kommer vi videre til, at hesten er lidt urent gående, og så kommer vi til en synlig halthed. Så det er ligesom i hvert fald 3 grader af halthed, som man kan operere med. Og hesten vil per definition altid forsøge ikke at halte, fordi en hest er et ligevægtsvæsen. Den vil være i balance, den vil gerne kunne løbe frit, sådan, så den altid er i stand til at flygte fra diverse ulve og tiger og løver, og hvad der måtte figurere ude på de stepper, hvor de oprindeligt kommer fra. Så derfor vil den forsøge at kunne holde balancen, så den kan sætte fart på og komme væk, hvis den kommer i problemer. Og det gør den ved at kompensere og ved at balancere sig, og så derfor kan det være rigtig svært i de indledende stadier at opdage, at ens hest er ved at blive halt. Så haltheder er noget af det, hvor man også kan mistænke, hvis man tænker, det er der pokker, som den hest, den altid bliver stram i den ene skulder. Så kan man også mistænke haltheder og få hesten undersøgt for det. Alle former for skævheder i hestens skelet, typisk i bækken og hvirvelsøjlen, det vil også komme til at vise sig i hestens skulderparti. Og så er det sådan, at sådan noget som organproblemer, som i særdeleshed
mavesår, ondt i maven på forskellige grader, ondt i maven, det kan også være orm og sådan noget, der kan give maveproblemer. Det vil typisk også komme til at sætte sig i skuldrene, og den tænker jeg, I måske selv kender. Har man ondt i maven, så ryger skuldrene op, og man forsøger at beskytte sig selv, så på den måde så begynder man at få spænding i skuldrene. Og endelig stil spørgsmål, hvis det er, at I vil have noget uddybet, eller at det ikke giver mening for jer, og jeg skal forklare det på en anden måde, sådan, så det giver mere mening. Så det er nogle af de her indirekte årsager. Og så lad os da lige vende tilbage til alt det her med, at alt hvad der sker i skulderområdet, eller alt hvad der sker i kroppen, det sker også i hestens skulderområde, og det er på grund af de her bindevævsstrøg. Og lynkort forklaret, så er bindevævsstrøg en form for kæder af muskler, som løber ned gennem kroppen, og som er alle sammen forbundet via den samme indpakning af det samme bindevævsstrøg. Man kan forestille sig det som, at der er nogle muskler, der ligesom er proppet ned, ligesom tennisbolde i en sok, ned gennem kroppen, og det forbinder så hesten. Og det vil sige, at for eksempel hvad der sker i nakken på hesten, også foregår nede i dens for eksempel bagben, hvis I kigger den på den første øverste venstre linje, superficielle dorsale linje, altså den yderligt liggende ryglinje, man kan også kalde den for overlinjen. Jamen alt hvad der sker, I kan se den passere direkte hen over skulderbladet, eller faktisk på indersiden af skulderbladet, så selv hvis hesten har et øjeproblem, så vil det vandre ned og også vise sig i skuldrene, og hvis vi ikke gør noget ved det længe nok, så vil det kunne vise som en halthed i bagbenene, eller omvendt, at hesten har en halthed i bagbenene, og så begynder den at have problemer med for eksempel at bøje nakken. Så der er en kæmpe sammenhæng i hele hestens krop, og det er også derfor, det er vigtigt for mig at starte dagen i dag med ligesom at tale omkring det her med, vi arbejder her, vi zoomer ind i et område, vi nørder et område, men når vi har gjort det, så skal vi zoome ud igen og prøve at kigge på det større billede for at finde ud af, om problemet er lokalt, eller om der er en årsag et andet sted, og det er faktisk det, jeg håber på, at I også bliver bedre i stand til løbet af det her forløb. Og den vigtigste skills, I har brug for til det er jeres nysgerrighed, og jeres kendskab til jeres hest, og jeres mavefornemmelse, fordi min erfaring i hvert fald med hesteejere, det er, at I faktisk er totalt eksperter på lige præcis jeres hest eller heste. Det største problem for de fleste hesteejere, mig selv inklusive, det er at stole på de ting, I fornemmer. Det er det, jeg oplever altid som kursister, at når der for eksempel kommer en diagnose fra en dyrlæge, eller jeg kommer ud og mærker noget og siger, at der er noget her, så siger ejerne, det vidste jeg egentlig godt, men jeg turde ikke helt stole på det. Jeg tænkte, det var nok bare mig, der var lidt overpylret, eller oversensitiv, eller at man bare af en eller anden grund ikke helt stolede på sig selv. Så I skal virkelig vide, I er dem, der går sammen med jeres heste til hverdag. Det er jer, der kender dem allerbedst. Opstår der en fornemmelse, så stol på den, også selvom alle mulige andre måske siger, du er nok bare pylret, eller jeg kan ikke se noget, men det er dig, der kender de bitte små forskelle. Det er dig, der ved, hvordan din hest plejer at føles, og kan mærke, hvis den pludselig ikke helt føles på den måde. Så igen heads up for, at I sidder her og prøver netop at blive klogere på lige præcis det, men også ved, at I kan stole rigtig meget på jeres egne mavefornemmelser. Jeg tjekker lige, om der kommer nogle spørgsmål på den bekostning. Niks. Så er der sådan en lille smule omkring det her med at tjekke heste, tilføjelser til det, som I fik i de afsnit, der har været hidtil, og super sejt med jer, som har nået at både tage billeder og været ude at kigge, og nogle af jer har måske bare fået set materialet og lige kigget på jeres hest, men ikke fået gjort noget. Og det er jo helt op til jer selv, hvor meget I bruger den mulighed, for at jeg kigger på jeres billeder og videoer og så videre, og det er ikke sådan, at nu lukker det her tema, I kan sagtens, jer der eventuelt ikke har nået at få kigget på jeres heste, jamen så tager vi bare jeres heste næste gang, fordi at jeg tænker, at alle lærer af, at vi kigger på så mange heste som muligt, så derfor er den første ting her på listen er også, hvis du har mulighed for det, så øv dig i at tjekke så mange heste som muligt, fordi det der ofte sker, når man går ud og mærker på sin hest, er, mærker jeg noget? Hvad er det, jeg mærker? Og er det rigtigt det, jeg tror, jeg mærker? Og jo flere heste du prøver at mærke på, så bliver dine fingre trænet til ligesom at mærke, for eksempel når vi taler muskeltonus, jamen okay, den her hest føles sådan her, den her hest føles sådan her, og når man har 5-10-20 heste i hånden, og bare mærker på deres skuldre, så vil man pludselig mærke nogle forskelle, og så begynder man at kunne mærke på sin egen hest, hvad er egentlig tonus, hvordan føles en god hviletonus egentlig, og så videre, ikke? Men
på den ene side, så skriver jeg på mange heste for at få en god fingerspidsfornemmelse, hvis I har mulighed for det. Hvis I for eksempel står på en rideskole eller en rideklub, så bare spørg, må jeg mærke på den her skuldre? Jeg gør ikke noget ved den, jeg skal bare mærke på den, og det er meget sjældent, folk har noget imod det. Det giver snarere en snak om hesten, som måske også kan være lærerig. Men en anden vigtig regel er, at samtidig med at du mærker på forskellige heste, for ligesom at bare træne fingrene i, hvad er tonus, hvad er muskelspænding, så skal du altid holde dig til at sammenligne din hest med sig selv. Hvad fanden mener jeg med det? Jeg mener, at der er kæmpe forskel på, hvordan en spændt fjordhesthoppe på 20 år, der har fået et par føl, som er lidt overvægtig og går 3 gange i skoven om ugen, hvordan hendes spændte skulder føles kontra en military trakenervalak i fuld kampform. De vil føles forskelligt, selvom de begge to er spændte. Så det bedste du kan gøre, det er også at mærke på hele din egen hest, mærke på hele dens krop, lære noget om, hvordan føles kroppen rundt omkring. Som tommelfingerregel, vi kan godt lide den her følelse af, at noget er glat og jævnt og har en ens tonus, der hvor der er muskelgrupper. Og selvfølgelig vil der altid være hårde, der hvor at muskellagene er tynde og lige hen over knogler. Klart, der skal være hårdt. Det er ikke spændinger, det er bare knoglerne. Men sammenligne din hest med sig selv. Du kan fx sammenligne højre side med venstre side, når du arbejder med den. Og så altid tænke i, hvad laver min hest? Nu Maddie, hun var ikke lige så samarbejdsvillig, da jeg havde tid til at stå med videokamera. Det havde hun ikke lige prøvet før. At blive mishandlet på den urimelige måde med at skulle prøve at stå stille i samme vinkel i 5 minutter, mens jeg talte. Men som jeg sagde med Dinte, han er pæn for en 29-årig hest, der ikke bliver reddet, og som har spad i bagparten. Så igen, man kan godt være meget, fordi vi er bekymrede for vores heste, vi vil gerne gøre det godt for dem og sådan noget, og tænke, oh my god, den er helt gal. Jamen, hvem er min hest? Hvad laver den? Det er klart, at jeg der står med nogle gamle, der er en, der har en gammel nedslidt rideskolepony. Jamen, han skal være slem. Du kan gøre rigtig meget for ham, men han skal jo være slem, når du starter, fordi det liv, han har, så pengene passer, kan man sige. Der, hvor jeg altid bliver bekymret, det er, når pengene ikke passer. Hvis hesten ikke laver dagens gerning, nu for eksempel det, jeg godt vil have vist med Maddie, det er, at hun har faktisk alt for mange muskler. Maddie har ikke lavet noget de sidste 2,5 år af alvorlig karakter overhovedet. Hun er af type en spinkel hest. Hun er en araber, ganske vist af brugslinjer, men hun er ikke nogen stor og kæmpe og bred hest. Hun har alt for mange muskler til at lave så lidt, som hun gør, og det er, fordi hun har nogle problemer i kroppen. Så jeg tænker, om ikke andet, så får jeg taget billeder af hende her en af dagene, så I kan se nogle af de udfordringer, hun har i kroppen. Så på den måde, pengene skal passe. Og lige sådan, hvis du kender din hests muskeltonus, så er du ud til stævne for eksempel, og der er fuld knald på, og du er afsted i 3 dage, og I er ude på fremmed grund og alle mulige ting, og så kommer du hjem og tænker, oh my god, min hest er fuldstændig spændt i skulderen. Ja, selvfølgelig er den det, fordi den har været på overarbejde, den har været ude og smide med høballer og læse høballer hele weekenden, så selvfølgelig vil den være mere spændt. Det pengene passer, så skal vi ikke være bekymrede, så skal vi bare hjælpe hesten af med spændingerne. Så yes. Så var det her med at tage billeder, at det var svært. og det er rigtig, rigtig svært, og det kan være en super idé at få nogen til at hjælpe sig med at tage billeder, og som nogle af jer også opdaget, så hvis hesten vægtforskyder sig bare det mindste, så ligner det, den er vinderskæv, så det kan godt kræve nogle forsøg at få taget de her billeder, sådan så man ligesom kan stole på dem. Og som jeg mener, jeg også nævner i videoen, at hvis hesten kontinuerligt for eksempel trækker et ben tilbage, hvis du stiller benene pænt op ved siden af hinanden, og så trækker den for eksempel sit højre forben tilbage ind under sig, så er det et tegn på, at har noget hesten ønsker at aflaste. Så kan det være et tegn til dig, så i stedet for at blive frustreret over, at hesten ikke vil, som du vil, så kan du tage det som et tegn på, at der er et eller andet galt, noget som du skal forholde dig til i det ben, fordi hvorfor bliver den ved med at trække benet hen i samme stilling? Eller eventuelt, hvis den hele tiden, nogle heste skifter på alle ben hele tiden, så er det enten den vane, den har fået for at hjælpe sig, eller også er det, fordi den faktisk har problemer i flere ben, eller længere op i ledene, men at den i hvert fald vælger hele tiden at flytte på sin vægt, så vil det være et tegn til dig. Så i stedet for at blive frustreret over, at hesten ikke står stille, skulle jeg til at sige, så kan du blive frustreret over, hvorfor hesten er nødt til at aflaste på sine ben. Men trøst dig med, at det er jo godt, at du finder ud af, hvad der er udfordringer med din hest, sådan så du kan hjælpe dem. Og så det hele tiden, for jeg kender selv det der med, at man kan blive enormt frustreret over, at hvis der er noget med ens hest, og man bliver bekymret og så videre, men vær glad for, at ting kommer for en dag, fordi desto længere tid en hest går med sit shit, desto større er chancen for, at det ikke bare er nogle overanstrengte muskler, som skal løsnes,
men at der har været en negativ spiral af udvikling, måske over flere år, som er begyndt at lave en slitage, enten på sener eller ledbånd eller på leddene. Så man skal bare være glad for, når problemer kommer for en dag, for så kan vi gøre noget ved dem, og heste er skide gode til at skjule ting, det er, fordi de er de her balancevæsener, ja. Hvis du bliver i tvivl, eller ikke synes, du kan mærke noget eller noget, så plejer jeg altid at joke med, at så skal du have løse håndled, og så skal du synge en lille sang, eller eventuelt fløjte lidt, og fjolle lidt. Fordi når vi rigtig gerne vil mærke alt muligt i vores hest, så bliver vi så meget mentale. Og du kan ikke mærke noget med din hjerne. Du kan mærke noget med dine fingerspidser, så du er nødt til at slappe lidt af. Og hvis man kan fløjte en lille melodi, så er kroppen forholdsvis afstresset. Og hvis man så lige gør sig lidt blød, og lige ryster sine skuldre ned, så kan man komme mere ned i kroppen og bedre mærke med sine fingerspidser. Jeg bruger ofte også min ringefinger og langefinger i stedet for min pegefinger til at trykke med, og slet ikke min tommelfinger, fordi pege- og tommelfinger, det er nogle stærke fingre, de er altid fremme forrest i feltet, og det gør faktisk, de er mere usensitive, så det kan være en god idé at bruge ringefinger og langefinger, hvis det giver mening. Og så det her med at bruge en hjælper, hvis I kan få en hjælper, og især til videoer, det er sygt svært at lave en ordentlig bevægelsesvideo af en hest, hvor du selv holder kameraet. Og det kan være en fordel, så kan man selvfølgelig sætte kameraet på et eller andet stativ eller sådan noget, men det kan være, altså det er meget federe, hvis I kan få en til at holde kameraet og følge hesten, og sådan så vi hele tiden får hele kroppen med. Og så tjek jeres bevægelsesvideoer, når I selv gør det. Det gør jeg også hele tiden. Sæt dem i slow motion, fordi I får så mange detaljer med i forhold til, og det kan man i hvert fald altid gøre på Facebook, sæt det i slow motion, og de fleste, jeg tror også alle telefoner kan det i dag, men brug slow motion, fordi I får så meget information ud af det, fordi øjet kan ikke nå at følge med, og se det flere gange, og så zoom ind på et område af gangen, for eksempel på skulderen, eller ned på, hvordan hovene lander, eller på, hvordan bækkenet bevæger sig, eller toppen af bækkenet, når hesten, hvis man ser hesten for eksempel bagfra, eller så zoom ind på forskellige steder, altså mentalt, så I kun hyperfokuserer på et område af gangen, og så kan man igen øve sig at zoome ud og se det hele som en helhed, og så zoome ind og se nogle delelementer. Det er den bedste måde at kigge på, fordi der kommer så meget info, at det er svært for hjernen at tage det hele ind på en gang. Så det er en dejlig hjælp, vi kan få for vores moderne hjælpemidler til det. Når du så fotos, så kan du overveje også noget som at bruge sådan nogle programmer, hvor man fjerner baggrund, og der er nogle udmærkede gratis tjenester, eller jeg tror bare, man skal google på et eller andet fjern baggrund, så kan du gøre det. Og der er det igen som regel rigtig vigtigt, at der er en forholdsvis rolig baggrund, for ellers skal de her programmer godt have svært ved det, men det gør, at man nogle gange kan se hesten mere rent. Så en ting, jeg har glemt, det er, at brogede heste er jo et helvede at kigge på. Lige så vel som det kan være svært at vurdere heste, som er ensfarvede, men med forskellige sokker på benene, så er det endnu mere djævelsk nogle gange at vurdere brogede heste for, hvordan de egentlig ser ud, når man har sådan nogle stillfotos. Og det kan man gøre ved simpelthen at tage sådan et billede, og så hvis man har nogle sjove programmer på computeren, så ensfarve hesten, så kan du bedre se konturerne af hesten. Så kan du lege med at tegne linjer på hesten, især i forhold til, hvis du gerne vil prøve at sammenligne, om der er forbedringer fra når du starter til når du slutter kurset, så kan du for eksempel dem, der er flere heste, hvor det er tydeligt at se, at de har skæve skuldre, jamen tegn linjer, tag gode billeder af det, gem dem, fordi det vil være nogle fine parametre for jer, for at se, om der er sket nogle synlige forandringer. Omkring forstørret muskulatur skal jeg også vide, en ting er spændinger. Dem kan man forholdsvis nemt slippe, og så bliver det pænere at se på. Men hvis hesten har gået længe med sine problemer, så er det jo ikke bare det, at den er fortrukket i sin muskulatur, skal slippe muskulatur, men det er simpelthen sådan, at den ene arm, eller den ene skulder for eksempel, kan være overtrænet og have en ordentlig muskel, og det tager tid at aftræne. Det kan I ikke forvente at kunne se, at der sker en aftræning på 3 uger. Det tager meget længere tid at få rettet sådan muskulatur op, og at hesten bevæger sig jævnt og ens, fordi der er noget muskulatur, der skal aftrænes, og der er noget muskulatur, der skal optrænes. Det håber jeg giver mening.
Og så som jeg nævnte lige før, jeg har den begrænsning i forhold til at svare på jeres spørgsmål og tjekke jeres heste og jeres billeder. Jeg kan ikke mærke på jeres heste, og jeg kan ikke hunse rundt med jer ude på ridebanen og sige, prøv lige at gøre sådan, og prøv lige at gøre sådan. Men jeg kan give jer nogle instruktioner til, hvordan at vi får det bedste ud af det i hvert fald. Så der er sådan lige sådan en lille begrænsning af, at vi er online, og vi har nogle store dyr, som jeg jo frygtelig gerne vil have hænderne i, men det kan jeg ikke. Så det er derfor, vi skal have trænet jeres hænder til at kunne gøre det i stedet for. Også for, at I kan blive meget bedre til at vide, hvornår I skal have sådan nogen som mig ud, og hvornår I faktisk selv kan klare problemerne. Så lige om lidt, så er vi klar til at gå i kødet på jeres heste og dissekere det med en lille smule. Og det er den flok, vi skal kigge på i dag, så man lige ser, hvor mange har nået at sende billeder. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 heste. Så der er nok at kigge på, og de er super spændende. Jeg tænker også, det er derfor, I er her. Så lad mig lige sige noget om det her, for lige, og det gælder også for hele kurset, det jeg siger nu, så jeg går lige igennem det her, tager lige en tår vand. Dejligt, når man er sådan sludret til 12. For det første omkring jeres fotos, I behøver ikke at undskylde for noget som helst. I behøver ikke at undskylde for, om der roder omkring jer, om jeres heste er blevet beskidte, eller det er nogle dårlige billeder. Fordi her i butikken, der får I point bare for at gøre forsøget, og for at være med, det gør. Jeg synes, at I er stjerneseje. Så det behøver I ikke. Når I er med her, så gør I mere end gennemsnittet for jeres heste. Og det synes jeg, I skal bide mærke i, fordi at vi som ryttere kan være meget selvkritiske, tror jeg i hvert fald, hvis jeg skal tage udgangspunkt i mig selv. Så det, at I er med sådan et sted her, betyder faktisk, at I gør mere end de fleste for jeres heste, garanteret også i alle mulige andre aspekter. Så derfor så må I ikke blive ked af det, eller give op, hvis I opdager problemer igennem det her forløb, som I måske ikke havde været opmærksom på før, eller kun havde en lille fornemmelse af. Nogle gange har man også en lille fornemmelse af noget, men man har sgu egentlig ikke rigtig lyst til at forholde sig til det. Jeg kan bare nævne mig selv, at jeg har fået undersøgt min matte her for både PPD og MS, og der var bonus. Og lige nu går jeg og tænker, om hun også skulle have en test for noget, der hedder PSSM, som er en muskelsygdom. Og jeg tør ikke, jeg er ikke klar til at face det endnu, hvis hun skulle have det, simpelthen. Jeg ved ikke, om der er nogen, der kender det, men I må ikke blive ked af det, hvis I opdager noget. Det er jo noget, der var der allerede før kurset, så som jeg sagde, det er kun godt ting kommer for en dag. Når vi nu skal kigge på jeres heste, så er jeg ærlig. Jeg fortæller jer, hvad jeg ser. Og det er ikke det er for, at I skulle kunne lære mest muligt, men nogle gange kan det være en lille smule hårdt at få sin hest set objektivt gennem nogle andres øjne, især fordi, at jeg er som en uofficiel Danmarksmester i fejlfinding på heste. Det er sådan en erhvervsskade, man får, at pludselig kan du ikke se en hest, uden at du kan se skævheder og fejl og ting over det hele. Og det er fordi, den fejlfinding er jo en hjælp i mit arbejde, og det er også en hjælp til jer nu, fordi så kan I finde ud af, hvor kan jeg gøre mest gavn lige nu? Hvad er det bedste, jeg kan gøre? Vi zoomer ind på skuldrene lige nu, men for eksempel skal vi ud og have fat i noget behandler til jer, eller er der noget, I skal have undersøgt hos jeres heste? Men selvfølgelig kan det være hårdt at se. Men selvom jeg måske påpeger en hel masse svagheder ved jeres heste, så er det ikke fordi, de udelukkende er fejl. Det er bare fordi, nu taler vi om fejlene, for at vi kan gøre noget ved dem. Okay? Som regel er mine kunders heste hverken skadet eller syge. Men selvfølgelig hænder det, at jeg siger til nogen, jeg synes, du skal få dyrlæge til din hest og få den tjekket for en sikkerheds skyld. Og der er muligvis også et par af jeres heste, jeg kommer til at foreslå, at I får tjekket endnu mere igennem i sømmene. Jeg ved jo ikke af gode grunde, hvad I allerede har tjekket og gjort med jeres heste. Men der er et par af dem, som er nogle, lidt af nogle tilfælde. Men jeg tænker jo også, at det er derfor, I er med her. Så I er måske også forberedt på, at vi finder nogle ting. Men som udgangspunkt er det som regel sådan, at hvis du kunne ride på din hest i går, så kan du også ride på den i dag, selvom at jeg har siddet og pinpointer en hel masse svagheder. Men nogle gange skal du lave lidt om på, hvordan du rider. Men det kommer vi ind på hen ad vejen. Så ja, lad os prøve at kigge på jeres heste. Nu skal jeg lige ind, fordi så har jeg tænkt, at det skulle være så smart, at jeg skal lave en screenshare her. Vi skal ind og finde Facebook, og så skal vi ind og finde vores gruppe her. Denne her, fordi så går jeg simpelthen ned og finder jeres heste
Og jeg tror bare, at jeg scroller helt ned fra. Nej, der er nogen, jeg vil have først, kan jeg huske. Det var sådan, det var. Vi skal have Martas hest først. Marta er desværre ikke med i dag. Det er kolibri. Vi skal finde kolibri. Her har vi kolibri. Jeg håber, at at I har kigget på de andres heste og kigget på videoerne, fordi Marta hun har sendt en 6 minutters video, og den tænker jeg ikke, at vi kigger på det hele på lige nu. Men lad os da lige prøve at kigge på de her billeder sammen. Jeg går lige ind og tjekker et sted her og ser om. Nå, det kan jeg overhovedet ikke tjekke det. Jo, det kan jeg. Jeg kan se, at I kan se billederne her. Godt. Det er fordi, nu kan jeg ikke se jeres spørgsmål, for jeg er nødt til at hoppe over i Facebook for at kigge her. Men, fred nu være med det. Her der har vi kolibri. Og lige kort opsummeret, så er hun 14 år, og er egentlig købt ind som rideskolehest for 2 år siden, men har ikke fungeret som rideskolehest. Og derfor har Marta købt hende som privathest for 2 år siden. Der har været problemer med, at hun har været lukket ned og været en reserveret hest. Marta har fundet ud af, at hendes første hjem har været godt, og hun ikke har lavet så meget i de 10 år, hun har boet der. Men hun stresser let, og Marta tror måske, at nogle af hendes problemer stammer fra, at der har været lidt af et chok ved miljøskiftet. Og så vidt jeg kan forstå, har hun befundet sig i en eller anden form for salgsstald eller hos en hestehandler, imellem sine 2 hjem. Hendes sadel er tjekket, og den er blevet godkendt, og Marta arbejder med akademisk korrekt ridning med hende, og det hjælper på nogle af hendes problemer. Men jeg har jo så siddet og kigget på de her billeder og den her video af hende, og når vi kigger på hende, så er det for det første noget, det I skal lægge mærke til, som du skal lægge mærke til, Marta, det er, hvor stor hendes forpart er i forhold til hendes bagpart. Hun har alt for mange muskler, og hendes brystkasse hænger langt nede. I kan se, at bringen ligesom er som sådan en bogspryd, der stikker meget frem, og som er meget dybt på hende. Det tyder på en hest, der hænger helt gevaldigt på sin forpart, og bruger den utrolig meget. Vi kan også se på det her billede, at hun har det, som jeg kalder for en torpedorøv. Og en torpedorøv, det har en hest, når den bruger sine hamstringsmuskler på en forkert måde. Hvis hun havde været springhest, travhest eller galophest, så ville jeg gå med til en torpedorøv af den her størrelse. Men det er hun ikke. Tværtimod har hun jo ikke lavet så meget. Så det betyder, at hun skovler rigtig meget bagud. Det vil sige, at hun har ikke lyst til at bruge og engagere sin bagpart, men vælger at skovle bagud med bagbenene, og så bruger hun og tager hele vægten med forparten. Jeg har det sådan, når jeg ser hendes krop, som den står her. Hvis I lægger mærke til på det her billede, hvis I kigger på hendes hals, så kan I se en meget kraftig linje, der går fra lige bag øret og så ned langs mod underhalsen. Og den muskel, der sidder over der, den hedder splenius. Og den er overtrænet, og det er hendes brachiocephalicus, hendes lange halsmuskel også. Så noget tyder altså på, at hun på et eller andet tidspunkt, enten har hun et alvorligt problem i sin bagpart, der gør, at hun bruger sin forpart og sin hals helt ekstremt til at holde balancen med. Men det mest sandsynlige er altså, at hun har været reddet i en form, der ikke er særlig sund for hende. Så jeg er ikke sikker på, om hun har lavet så lidt, som der er fået at vide, fordi den muskulatur er ikke en, man sådan lige bygger op overnight, og en hest skal som regel have nogle ret store problemer, typisk i sit bækkenregion, hvis den har behov for at bruge sin hals på den måde. Og det er svært at lave sådan en stor og en flot splenius, uden at være blevet bøjet for meget ind og taget for hårdt fat i tøjlerne simpelthen, altså en gang form for knæk- og bræk-dressur, eller bare en standshesten, for jeg kan ikke holde den ridning. Begge delene kan give det her muskelbillede. Samtidig står hun også understillet på sine forben, det vil sige, der ser ud til, at der er noget ømhed nede i hendes ben, som hun forsøger at aflaste ved at stille forben ind under sig, og så bære det hele med sin bringemuskulatur. Så er der, skal vi lige finde det her billede, hvor hun har hendes pandemuskulatur her, hvor du fortæller, Marta, at
at hendes højre side af panden, den har været endnu mere forstørret, altså den muskulatur her. Og det tyder på, at der er en gennemgående skævhed hele vejen ned igennem hendes krop, eller hun har en eller anden form for traumatisk skade et sted. Fordi normalt, hvis den her muskulatur er overtrænet, så er den det næsten altid i begge sider. Men her er det kun på den ene side. Det kunne også godt bringe tankerne hen på tænder. Man kunne godt forestille sig, at det kunne være en god idé at få tjekket hendes tænder rigtig godt igennem af en specialiseret hestetandlæge, hvis hun ikke allerede er blevet det. Det er i hvert fald helt sikkert, at en hest, der har så kraftig spænding i den del af sit hoved, virkelig har rynket panden, virkelig spænder op af en eller anden årsag. Så der er en meget klar årsag til, at hun gør, hvad hun gør. Jeg kunne virkelig godt tænke mig at få fingrene i hende. Men igen har jeg fornemmelsen af en hest, der er reddet til rigtig mange af sine problemer her. Blandt andet også, hvis I ser der, hvor at totten på halsen lige springer ned. Der kan I se, der nærmest er en form for et knæk også på halsen, og muskulaturen der er overudviklet. Og igen er det en muskulatur, vi typisk ser hos heste, der har været bøjet for meget ned i for lang tid ad gangen. Så hendes muskulatur tegner på en hest, der har været bøjet ned. Så kan man være nysgerrig på, hvor hårdt hun har været reddet hos den hestehandler, og hvor længe hun har stået hos den hestehandler. Men hun er kun 14 år, hun har stået 10 år hos gamle ejer, og hun har været 2 år hos Martha, så det er lidt interessant, hvor hun har bygget den her muskulatur op. Så der er virkelig nogle udfordringer i hendes krop. Så skal vi også lige se her på ryggen. Der kan I også se, at vi har både nogle skæve skuldre. Det er tydeligt at se, at der er forskel i, hvordan skuldrene holder sig. Og så hvis I kan se det, det er ikke så meget, men I kan se, at der går en svag bue ned gennem hele ryggen. Der er en svag bananform, hvor at venstre side er ligesom den lange side, eller den udvendige side af bananen, og den højre side er den indvendige side af bananen. Og det er endda til trods for, at I kan faktisk se, at hun lige står og drejer hovedet en lille smule mod venstre, hvor at hvis hun havde været, en normal hest, der ikke havde en skævhed i ryggen, så ville den lille stilling af nakken der mod venstre, ville jo have gjort, at buen havde vendt modsat. Så der er en eller anden form for skævhed der også. Og så har vi et par dejlige skæve skuldre her også. Det er ret tydeligt at se, hvis man tegner en linje imellem skulderled til skulderled. Det kigger I også på i morgen, i den video, I får i morgen. Der får I lige det her med skulderled til skulderled, og hvordan man kan tegne streger. Lad os gå i gang. Ja, lad os gå i gang. Der. Fordi den kan så bare spille, imens at... jeg tror endda, vi sætter den i slow motion, mens jeg snakker. Fordi så kan I måske bedre se nogle af de observationer, jeg har gjort på hende. For det første, så vil jeg gerne sige, at jeg er simpelthen så glad for at se en kapsun i brug, i stedet for en transe til et longering. Det vil jeg altid anbefale. Der er mange former for kapsuner og mange meninger om, hvad der er den bedste, men i hvert fald selve udgangspunktet, at der er en kapsun, det gør mig rigtig, rigtig glad. Hvis I lægger mærke til højre bagben, så træder det generelt ikke ordentligt igennem. Det træder slet ikke langt nok frem. Her kan I også se, hvordan hun i stedet for at træde under, så skovler bagud, og det er det, der udvikler den her såkaldte torpedorøv. Hun er meget irriteret på fluer, og det gør selvfølgelig også en del ved det hele, og gør det svært at vurdere den her video, men ikke desto mindre, så er det gennemgående i hele videoen, at højre bagben ikke trædes ordentligt ind under. Venstre træder heller ikke rigtig godt ind under sig, men gør det bedre. Hvis I lægger mærke til det, så sparker hun også sand op. Og det er fordi, hvis man, vi er i slow motion, vi kunne godt tænke mig at have den endnu mere i slow motion, men det kan jeg altså ikke, jeg kan kun sætte den på halvt tempo. Så tager hun tå først, og det er ikke meningen, en hest skal sætte sin hæl først. Så det tyder på, at den typiske årsag til tå første er, at hovvinklerne ikke er i orden. Så der kan man altså snakke med en smed om at få kigget på hovvinklerne. Vi er interesseret i, at hesten ikke har det, der kaldes bag til brudte tåakser, og det har utroligt mange heste. Hvis I så også lægger mærke til, at hun har meget dårlig balance, når vi ser hende passere væk fra os med bagparten, også her, hvor hun kommer imod os, så er det tydeligt at se, hvordan hun lægger sig indad. Det vil sige, at hun får en masse belastning, blandt andet i sit skulderparti, hvilket kan give hende problemer i kroppen. Og så er det tydeligt at se, hvordan hun på forparten, og så hvordan at hun
hele tiden lægger hovedet på sned, hun holder ikke hovedet lige. Og det er ikke kun fordi, der kommer til at blive taget en lille smule i, i longen, det er også noget, hun gør af sig selv, når hun har hovedet fri af longen, altså når longetåret er løst. Så lægger hun hele tiden hovedet på sned. Så igen noget, der tyder på, at der sidder nok noget op i nakken på hende også, og det vil også give fin forklaring på, hvorfor der er noget, der driller i skuldrene. Hun bliver meget hurtigt træt i videoen her. Her har hun stadig energi, men lidt senere, så mister hun noget energi. Og at råd, jeg rigtig gerne vil give dig, det er, at hun har alt for meget fart på. Jeg er klar over, at hun er irriteret, men en hest med så dårlig balance skal sandsynligvis slet ikke traves. En hest som hende skal du egentlig bare arbejde på ligesport, måske for lange liner eller for hånd, men hun er slet ikke stærk nok til at gå på et buet spor overhovedet, og hun har alt for mange skavanker i kroppen til, at det løser problemer for hende. Så arbejde for hånd, det vil absolut være min største anbefaling til dig lige nu. Bomarbejde for eksempel, og så lange ture ud i blandet terræn, fordi du skriver, at du godt tænker dig nogle øvelser og longeringstip, og mit vigtigste longeringstip til dig lige nu, det er, at du ikke longerer hende, men udelukkende bruger longering som et tjek. Og hvad mener jeg med det? Det er for eksempel en hest som hende her. Hvis du gerne vil tjekke, hvordan din træning går, så kan du sætte hende trav, og så kan du fokusere på de punkter, jeg ligesom nævner her omkring, hvordan hun tilter med hovedet, hvordan hun tilter med kroppen, hvordan hun skovler bagud, så kan du ligesom se, fordi at et buespor vil altid fremprovokere problemerne i yderligere grad, og i særdeleshed trav, så bliver det altid tydeligere at se ting, så du kan bruge det som en tjekliste. Men når du begynder at skulle træne hende reelt i longen, så skal hun hele tiden kunne gå opret. Det vil sige, hun må ikke lægge sig ned, det vil sige, hun skal spore lige, det vil sige, hun må ikke lægge hovedet på sned. Mit tip til dig er også, hvis hun kun kan tage 2 skridt i trav korrekt, så er det hun har styrken til. Så tager du 2 skridt, og så siger du tak for de 2 skridt, og så var hun dygtig. Og det lyder til, at hun også har noget vilje involveret, hun har også nogle meninger om det, og det er jo, fordi hun prøver at fortælle, hvordan hun har det i sin krop, og den har det ikke godt. Jeg er sikker på, at den kan få det bedre. En hest som hende, tror jeg, du kunne have rigtig stor glæde af også at få gennemgået rigtig grundigt af en super dygtig osteopat. Jeg ved ikke, hvor i landet du er, men en rigtig dygtig osteopat, tror jeg, vil være en super investering for en hest som hende her. Og så naturligvis blødgøring af det bløde væv, men jeg tror, der sidder nogle låsninger et eller andet sted i hendes skelet, eventuelt i nogle følsomme områder som nakken, hvor der skal vi have fat i blide behandlere, men som kan arbejde med en mild grad af manipulation. Det kan osteopaterne. Jeg er ikke kæmpe begejstret for kiropraktorer, fordi jeg føler, at de ligesom det sidste skridt, hvis vi ikke kan gøre det med det gode, så må vi gøre det ikke med det onde, forstå mig ret, men at der er behov for, at der er, blidest mulig behandling til en hest som hende her, også for at hendes psyke skal være med. Så ting må ikke gå for stærkt, ting skal gå langsomt, både i behandlinger og i træning. Jeg kan se bare nu, når hun går, så går hun sporer ikke lige, hun ligesom skruer i kroppen, der går centrifugalkraft i hende, så til en start skal hun overhovedet bare lære at gå i skridt på et buespor. Der var lige et kort sekund, lige før hun rystede på hovedet, var der et kort sekund, hvor hun stiller sig korrekt og har den jævne længdebøjning. Og det er tit det, vi kommer til at gøre, det er, at vi kommer til at, vi bliver for utålmodige, vi har svært ved at virkelig tro, at 2 gode skridt er nok til, at vi har lavet en dags træning, men det er det. Og så skal vi bare ud og trække nogle ture for resten. Det er min råd til hende lige nu, og så selvfølgelig de behandlinger, som jeg kommer til at vise jer her gennem forløbet, dem kan du også lave med hende. Så det var hest nummer 1. Skal lige se, jo, og nu er vi heroppe igen, og der er ikke nogen spørgsmål, I er meget stille, så det er godt, I må også gerne stille spørgsmål til de andres heste jo, men dejligt, I er med endnu. Så det var, hvad jeg til en start her har at sige, kan jeg se, jo, det var de vigtigste ting omkring Martas hest Kolibri, så jeg håber også, at I andre ligesom kunne bruge det til noget. Jeg sidder her og bladrer, det er fordi, jeg har lavet noter til hver hest,
fordi lige så digitalt det hele er, så kan jeg allerbedst lide at have ting på en god gammeldags blog. Og Louise, er du med endnu? Fordi nu tænker jeg, ja, det er du. Når dit billede er røget nederst, fordi så hopper jeg tilbage på Facebook nu. Og så skal jeg ned og se, om jeg kan finde dine billeder. Fordi dig har jeg selvfølgelig også skrevet noget om. Eller ikke om dig, men om din hest Armstrong her. Jeg tager lige, fordi nu ved jeg jo som sagt ikke, om I alle sammen har læst på de andres heste, men jeg tager lige en hurtig briefing på Armstrong. Han er 20 år, og du har fortalt mig, at du har været med på arvævswebinaret, som jeg holdt for nyligt, og der set det her med bindevævsstrøgene og haft sådan lidt af en aha-oplevelse i forhold til, at du har faktisk været på det her forløb tidligere, hvor jeg holdt det, men ikke helt følt, at det rykkede det store. Men da du så det her arvævswebinar og fik indblik i de her bindevævsstrøg, så var det, du ligesom kunne se forbindelsen mellem nakke og skuldre, og hvor jeg også talte omkring det her med, når heste de laver de her træk i nakken, ved for eksempel når de kaster sig tilbage i træktål og sådan noget, at det er noget rigtig skrammel for nakken, og det vandrer sig ned gennem kroppen. Så kom du ligesom i tanke om, at din hest har altid haft en tendens til gerne at ville trække sig tilbage, og er garanteret sluppet af med det nogle gange gennem tiden, og du har gjort en masse for, at han ikke skal gøre det, men nogle af de ting, du har lagt mærke til med ham, det er, at han er øresky, eller har været det, at han er kortskridtet og trippende, og en del af det har du tillagt et lidt hissigt temperament. Og selvfølgelig kan der være noget temperament involveret i det, men mange heste, der er nemt kommer i sådan høj arousal, altså kommer højt op i deres temperament, i deres, altså at det handler om en eller anden form for stress, og stress kan udløses både af ydre omstændigheder, men i den grad også af indre omstændigheder, det vil sige, hvordan har man det i kroppen, og hvordan har man det mellem ørerne. Så hvis han har gamle nakkeproblemer, så kan det sagtens være en delvis eller en ensidig årsag til et temperamentsfuldt dyr. Men i hvert fald, så tænkte du, at det her arbejdswebinar gjorde, at du gerne ville prøve at behandle på hans nakke. Du kan ikke få lov til at røre den, som vidt jeg forstod, men så har du prøvet med infrarødt lys, og det var noget, at Armstrong kunne lide at kunne forholde sig til. Og jeg vil gerne sige omkring netop det her med at behandle sin hest selv i nakken, eller også som behandler. Nakken er det, som jeg kalder for et rovdyrspunkt. Det er et område, hvor hesten ikke kan se, hvad der sker. Det er et sted, enten nakken eller struben vil være områder, hvor et rovdyr vil angribe, hvis altså for eksempel kattedyr vil typisk forsøge at få fat i de to områder, fordi der er der bidt sig fast, og så er der udmatt dyr. Så hvis en hest er øm i sin nakke, og du kommer og vil lægge hænderne på, så siger alle instinkter inde i hesten, det er bare en virkelig dårlig idé. Derfor kan det tit være rigtig svært at få lov til at røre nakken, og derfor kan den lige præcis der være en super idé med sådan noget som for eksempel lysterapi, magnetterapi osv., fordi at hesten ikke skal forholde dig til, at der kommer et rovdyr i gåseøjne med sin klør og lægger ned på et sted, hvor den ikke kan se, hvad der foregår, og hvor den selv ved, at den er svag. Og det har du også opdaget, og det betyder faktisk, at det har hjulpet ham rigtig meget, og at du nu faktisk må røre ham meget mere i det område. Super fedt. Og så tænkte du, så kunne det være, at du nu også kunne komme videre med at løsne skuldrene, som du hele tiden har haft en fornemmelse af, at der var noget med. Så havde du problemer med opstillingen, og det her med, at musklerne ligesom skifter størrelse, når han flytter vægten, og det er bare sådan, det er, og det er derfor, det er så svært at tage gode billeder, som man kan stole på. Og det er også en af mine begrænsninger, det er, at jeg kan ikke se, for eksempel på de billeder, man tager hen over skuldrene på hesten, kan jeg jo ikke se, hvordan den står på benene, så jeg må bare regne med, at de har fået stillet hesten korrekt op, og så er det det, jeg taler ud fra. Så har du observeret, at han i løbet af vinteren er kommet til at blive spids hen over krydset. Han har simpelthen fået det, man kalder for et Hunters bump. Og du ved, at han ellers har været rundt og blød og undret dig over, hvad det er, der er sket. Og det kan vi allerede se her. Det kan vi lige starte med at kigge på. Det er det her høje sted, det højeste sted på krydset. Har han fået et helt klassisk Hunters bump. Jeg ved ikke, hvad han har lavet i vinters, men eftersom hvis han normalt er pæn og afrundet, og det er, at du pludselig har opdaget det, jamen så kan det typisk være kommet for eksempel på grund af en udskridning, der har gjort, at han har lavet, en skævhed i sit bækken. Så, og der er vi fat i en god massør,
som også kan noget KST for eksempel, eller du kan have fat i en osteopat, eller eventuelt en kiropraktor, og prøve at få det på plads igen. Men det må ikke være for meget knæk og bræk, fordi vi har nogle led hernede, som hedder SI-ledene, og dem skal vi ikke have voldet, dem skal vi arbejde forsigtigt med, så det må ikke være sådan en knæk og bræk dame, du får ud, som det skal være inden for den blide del af genren, men det skal helt klart på plads igen. Bækkenet skal ikke sidde deroppe og stride på den måde der. Og eftersom det er kommet om vinteren, så er min første umiddelbare tanke, han er skredet ud. Det er så almindeligt, vi ser det rigtig, rigtig tit, altså os der behandler, at hestens overlinje og bækken har det rigtig svært om vinteren, når hesten, altså uanset om de går på græs eller jordfolde, der er glat, og der er meget større tendens til at skride ud. Jeg kigger lige bare her tilbage 2 sekunder for at se, om der kommer spørgsmål. Det gør der ikke, men jeg kan se, at du er med endnu. Så det er noget, du helt klart skal få kigget på, og jeg tror, at det er uafhængigt af hans øvrige problemer i sin krop, så du skal ikke være så ked af det, du skal bare have gjort noget ved det med den rette behandler, så tror jeg, at det er et problem, du forholdsvis nemt kan løse. Men hvad man også kan se på billedet her, så er det, at han har en svag ryg og en dårlig og en spændt rygmuskulatur. Du kan se, at han mangler fylde her bag ved skulderen, og du kan også se her, hvor at lyseffekten ligesom er ned over ryggen, at det gør det ret tydeligt at se, at han er muskelfattig, og han er spændt i sin ryg. Det kan komme forfra, det kan komme bagfra. Vi skal altid huske med kompensationsmønstre, at hvis en hest har et problem i begge ender, jamen så vil de her problemer ligesom krydse over i forsøget på at kompensere. Så lige nu vil han helt klart forsøge at kompensere for sit kryds og sin lænd ved at lægge vægt forud, og samtidig har han nogle problemer upfront, som han forsøger at få skydet bagud. Så bliver det en lille smule svært at være hest, og det bliver også en lille smule svært at være ejer, og en lille smule svært at være behandler. Men så må man arbejde med hele hesten, og det er også derfor, jeg altid anbefaler, at man i et eller andet omfang bruger jævnlige helkropsmassager for at få hele kroppen med, så vi ikke kun er i et område. Men igen, på det her kursus zoomer vi ind på skuldrene, og det må jeg ikke engang kommet til nu. Men det er jo fordi det hele det hænger sammen. Så igen, det er ikke lige så kraftigt som på kolibri, men igen har vi et forparti, som er væsentligt mere muskuleret end hans bagparti, og så har vi en svag ryg. Så der er altså noget her, der er på overarbejde, og det er tydeligvis hans forpart, der er på overarbejde. Og der skal I lægge mærke til selve hans overarm. Det er alt for meget overarm for en hest. Det er altså overtræning, og vi kan også se, at han understiller sig selv en lille smule. Og så har han også, ligesom kolibri igen, han har det her knæk lige omkring 5. halshvirvel, og så har han også lige lidt meget underhals. Lad os lige se på det. Der kom et billede mere her. Og den underhals er mere udtalt på venstre side. Så igen, det kan handle om at have lidt for meget fat i tøjlen, når man rider, at hesten falder på forparten, og lige så snart den gør det, så bliver den jo også tung i hånden, og så har man endnu mere tendens til at tage lidt mere fat, fordi man har følelsen af, at hesten den simpelthen går på snotten, hvis man ikke gør det. Og som regel er løsningen at få farten ned på de heste. Og nu siger du, at han har sådan et hissigt temperament, men det er, nogle gange skal man en del skridt tilbage for at få vi skal have nervesystemet ned, så hesten kan slappe af. Og hvis det er, hvad vi, nogle gange betyder det, at man en lang periode skal lave utrolig lidt, og man tænker, hvad fanden nytter det her? Men det er at skynde sig langsomt, fordi hvis hesten har problemer i kroppen, så vil der er 2 løsninger for de fleste heste. Det er enten, jeg synes det er svært at holde min balance, jeg har problemer i kroppen, jeg løber hurtigere fremad for ligesom at gribe balancen. I kender det selv, hvis man snubler over noget, så render man fremad for ikke at gå på snotten. Og det vil typisk den lidt nervebetonede hest, den vil vælge at sige, jeg går fremad for at ligesom at holde min balance. Hvor så den mindre nervebetonede hest, den mere koldblodige hest, den vil vælge den modsatte, den vil sige, jeg bremser op og bevæger mig ikke, så den bliver lidt doven og sløv, så der er forskellige valgmuligheder for de her heste, for hvordan løser jeg mit problem. Og det skal jeg også altid huske, der er ikke 2 heste, der kompenserer 100% ens, men det er meget sjovt, og der er faktisk ret mange sammenfald imellem Armstrong her og kolibri. Han kunne godt se ud som om, at han har let
bag tilbrudte tåakser. Ikke meget, men lidt. Tal med din smed om det, og prøv at se, om der er lidt at hale ind der, især i forhold til, at han er understillet, fordi det er typisk noget, de gør for at aflaste, fordi hvis du kigger på de her tegninger af bindevævsstrøgene, så vil du kunne se, at der er en sammenhæng imellem de dybe bøjescener og nogle af bindevævsstrøgene. Når hovvinklerne ikke er korrekte, så vil der komme et overstræk, og det forsøger hesten at kompensere for ved at stille benene ind under sig, sådan så den aflaster på den måde. Du kan også være nysgerrig på, særligt på hans bagben, at hvis du stiller ham op på et blødt materiale, som f.eks. en ridehusbund, eller observerer ham inde i boksen, så prøv at lægge mærke til, om han ligesom borer tåen en lille smule ned, og også med ham kan du lave bevægelsesvideoer og prøve at tjekke, om han, om han sætter tå først, eller flad fod, eller hæl først, som han skal. Og man kan sige, at flad fod er en lavgradig variant af tå først. Så det er altid meget interessant at kigge på hos sin hest, og det er nemmest at se på en flad, eller på en jævn bund, som for eksempel en vej af asfalt eller et eller andet, men når du gør det på ridebaner, så kan man også nogle gange se det i og med, at de simpelthen slæver tåen, eller at de sparker jord op, sådan, så det ligner sådan helt, jeg ved ikke, et helt cirkus, der kommer forbi, fordi at de sparker så meget sand op, når de går på ridebanen. Og så kan man også se, at hans venstre semitendinosus er mest trænet, så vi har de mest markante ting herovre på venstre side faktisk. Og det kunne godt gøre mig lidt nysgerrig på din krop også, og hvordan din krop har det, fordi når det er sådan meget ensidigt til den ene side, og det virker en lille smule ridebetonet, så kunne jeg godt være nysgerrig på din krop, om du har nogle problemer i kroppen. Jeg kigger lige, der kom et flubbelup. Det var måske dig, der skrev noget. Nej, det var det ikke. Bare se til, hvis der er spørgsmål undervejs, Louise. Ikke? Jeg håber ikke, du er helt blæst bagover. Du smiler endnu, det er godt. Det er dejligt at se glad ansigt. Så var der dine skulderbilleder, og de er lidt svære, fordi at de skifter faktisk lidt. Her der har vi en venstre skulder, der står højt og ser ud til at være overmuskuleret i forhold til den højre. Men på det her billede, det næste billede vi har, der er det højre, der ser ud til at være højere og mere overbygget. Så umiddelbart ser det ud til, at han på de billeder her skifter lidt vægt på sine forben. Så vi kan ikke helt regne med den observation, der er her, fordi den skifter fra det ene billede til det andet. Så det kan være, at han bare lige skifter vægten et øjeblik. Så skal jeg se, om der var flere kommentarer på ham. Bagparten igen kan vi se venstre semitendinosus her, altså venstre hamstrings, er en lille smule mere overtrænet end den højre. Og igen er den... Nej, du springer ikke også? Jeg skal lige høre. Springer du, Louise? Er der ikke noget med, at du gør det? Du rider jagter, ja, fint. Jamen så bærer vi over med, at han har lidt torpedorøv, fordi at de kan ikke andet. Eller det vil altid være en muskel, der er ekstra trænet hos heste, der springer. Og det er fordi, det er ud over, altså det er jo en afskubsmuskel, så det er jo også den, som de bruger mest, når de sætter af over springene. Så det er igen det her, man skal kigge på, passer tingene med hestens arbejde, fordi en torpedorøv behøver ikke nødvendigvis at være et problem. Det, der er ærgerligt, det er, at han har fået det her Hunters bump. Det skal du gøre noget ved, for det vil komme til at give flere og flere problemer. Men det er, når det er opstået i vinter, så er det helt sikkert noget, du kan nå at gøre noget ved nu. Så jeg tror, at lige for nu er det måske, fordi det er en nyere ting, så vil den være forholdsvis nem at slippe af med, så det vil være et godt sted at starte med ham. Og så generelt arbejde med, og det giver jo også mening, så når du rider jagter, jamen, så har man nogle gange ekstra fat i tøjlerne, så får de der underhalse, så det er noget med at få sin gymnastiktræning på plads, det er noget med at få sin rekreationstid på plads imellem sin rit, og så er det noget med en masse god udstrækning og afspænding, sådan så når han har været ude at lave noget, så skal han slippe spændingerne igen, sådan så det ikke når at sætte sig som forkert muskulering. Og så selvfølgelig, alle springheste vil altid være mere udfordret i deres forpart og deres brystslynge, fordi det er jo der, de lander.
Så det er en gigantisk belastning, og derfor skal vi også hele tiden sørge for, at lige præcis den brystslynge, den fungerer og er så afspændt som muligt. Så det er kontinuerlig vedligeholdsmassage altid med ekstra fokus på hestens brystslynge, altså de teknikker, som du lærer på det her kursus, fordi de vil altid blive spændte igen og igen og igen, og det er ikke noget problem. Problemet er, når spændingen forbliver og ikke når bliver sluppet. Når spændingen ikke bliver sluppet, så mister du den her bungee jump effekt, der er. Hvis du forestiller din hests brystslynge, den er ligesom, den her forgaffel på sådan en mountainbikecykel for eksempel, ikke? Eller en trækcykel. Så kommer der det her ned, og så fjedrer det. Og det er det, som brystslyngen skal kunne. Det kan den, når den er afspændt. Men hvis hvis den hele tiden er spændt, fordi den ikke når at spænde af, og ikke får hjælp til at slippe spændingerne, så holder den op med at have den her effekt. Og hvad er så det næste, der begynder at blive belastet? Jamen det er først senerne, så det er gaffelbåndene, og så er det ledene, og så begynder du at ende i risiko for seneskader, gaffelbåndsskader og ledskader og slitage af gigt i benene. Så for jer, der springer, der er skulderpartiet hele tiden kontinuerligt at løsne, det vil være et kæmpe fokus, og derfor kan skulderpartiet også være den direkte årsag, altså overanstrengelse, fordi at heste er jo basically ikke beregnet til at springe over en hel masse spring inden for nogle få timer i nogle måneder hvert år. Nu er min hund sur. Viola, den går ikke nu. Nej, det er ikke nu. Senere. Nå, du kan gå hen og lægge dig. Ja, den går ikke. Nej, senere. Viola, hun mener, at nu er det hendes spistid, og det er det ikke. Og så skriver du også, du skriver både, at du rider jagter, og at du er skæv og har dårligt venstre knæ. Yes. Så din hest har nogle kroniske udfordringer. Den har et job, som kræver noget af den, og så har den en rytter, som har en kronisk udfordring. Noget af det, du selv kan gøre, det er at arbejde med for eksempel, selvfølgelig skal du sørge for at blive behandlet af, massør eller fysioterapeut, men sådan noget som, tai chi for eksempel, eller pilates, eller anden træning, hvis du ikke laver sådan noget, gør det, fordi det vil hjælpe dig med at få din krop mere lige, og modvirke, fordi du kompenserer jo også, og det giver jo også en masse flere spændinger. Du har også bindevævsstrøg, så hvis du ikke allerede gør en masse for din krop, så vil du få nogle af de samme, altså du kan ikke en til en sammenligne de menneskelige og de hestlige bindevævsstrøg, men det er samme princip. Så når du har et problem i knæet, så vil det gå ind og påvirke hele din krop, og i særdeleshed som rytter vil det påvirke og også gå ned i din hest. Så der har du noget at arbejde med. Så jeg tænker, det var lidt intro til Armstrong, så jeg håber, du kan bruge det til noget. Så skal vi se. Pernille er næste på listen. Der er ikke så meget, fordi Pernille har jo egentlig ikke lagt nogen vilde billeder ind, men så jeg går ikke ned til hendes billede, så sparer vi tid på det, fordi klokken den render, kan jeg se, og I er tålmodigt med nu, og ellers husk, jeg lægger optagelsen her op inde i gruppen, når jeg lige får den downloadet og uploadet til Facebook. Så hvis I bliver trætte i hovederne, så kan I se videre i morgen. Men nu er det i hvert fald Pernille Klotz, som har Frelle på 6 år, som hun har haft siden han var 4,5. Og hun var i tvivl, om hun kunne deltage, eller om Frelle kunne deltage i forløbet, fordi at han egentlig har været i genoptræning efter en skade, som han fik i marts. Og der er ikke nogen klar diagnose på skaden, men man mener, at der er tale om en fibersprængning i bagparten. Han er i kiropraktisk forløb og får behandling hver 3. til 4. uge. Skal jeg lige se, Pernille, du er med jo. Pernille KB, yes. Hvem har ordineret kiropraktik hver 3. til 4. uge? Det er jeg nysgerrig på, og hvad består den manuelle terapi hver 2. til 5. uge i? Det kunne jeg godt tænke mig at vide i forhold til, bare for ligesom at vide, hvordan hans forløb er strikket sammen. Og så skriver du, at han er hverken halvt eller uren, og lige nu er hans program, at han er klar til at trave i longe i 1 kvarter, altså 20 minutter. Og der vil jeg også virkelig gerne, jeg er meget nysgerrig på at høre, hvorfor at han bliver trænet i longe, og hvem der har ordineret det som en del af hans genoptræning. Jeg kan se, der bliver skrevet. Så jeg er spændt på at se, hvad du skriver. Og så skriver du om Frelle, at han er ikke glad for at gå frem, virker stram i kroppen,
og har nemmere ved at lave Liberty-træning, så det træner I også, og det er jeg super glad for at høre, du gør. Og okay, Pernille, du skriver en lidt lang historie omkring behandlingsforløbet, så du måske kan strikke det sammen til næste gang. Ja, det vil være rigtig fedt, fordi at som jeg lige har nævnt, så er jeg jo ikke kæmpe begejstret for alt for meget kiropraktik, og slet ikke så tæt på hinanden, så jeg undrer mig over, hvorfor at det er et valg i forhold til noget, der måske er en fibersprængning. Så det er jeg meget nysgerrig på. Ja, og så kan du også lægge billeder på mig. Ja, det kan du i hvert fald. Så skriver du, at han har svært ved venstre volde, især i trav, at han trækker ud af volden, og du faktisk må lave en form for sådan en rotunde setup i ridehuset, for at han ikke skal løbe ned i den anden ende. Og så spørger du, om han må deltage i forløbet. Ja, altså med det, som han må lige nu ifølge de fagfolk, der er omkring ham, så kan han helt sikkert også tåle at deltage i de behandlinger, som at jeg kommer med her. Det jeg vil sige, det er, at når du har en genoptræning, så er det værste, du kan lave, det er at arbejde på et budespor. Det er at anstrenge ham alt for meget, ud fra generel viden. Nu kender jeg jo ikke hans case, men ud fra generel viden, og sådan som jeg arbejder med hestene, der er det noget nær det værste, du kan gøre for ham, og han fortæller det også selv. Han siger, jeg kan løbe lige ud. Jeg kan løbe ned i en anden ende af ridehuset. Jeg vil gerne, men jeg kan sgu kun løbe lige ud. Og han fortæller også, at der sandsynligvis er et eller andet problem i højre side. Hvis vi antager, at han har en fibersprængning i bagparten, så vil jeg så antage, så må den ligge i højre side af bagparten, fordi det er jo den, der skal strækkes langt, for at han kan gå på venstre volde. Så der er ikke nogen problemer i at gøre så, der er ikke nogen problem i egentlig at forkorte sine muskler. Det er meget sjældent et problem for en hest at forkorte sine muskler. Det, der som regel er svært for dem, det er at forlænge deres muskler. Og hvis han har haft en fibersprængning, så vil problemet være, at musklerne har trukket sig sammen, når de er begyndt at reparere sig selv. Det er jo også en form for et arvæv, der kommer ind i muskulaturen efter en fibersprængning, og det vil give en mere stram og mere stiv muskulatur i det område, hvor der har været en fibersprængning. Så det vil sige, hvis han har svært ved at gå på venstre volde, så det han har svært ved, det er at strække sin højre side. Og det håber jeg giver mening. Så det han siger, det er super svært, og lige så snart du sætter fart på, så er det dobbelt så svært. Det vil sige, at han er ikke klar til den belastning endnu. Så jeg kan anbefale dig, hvis ikke du var med på Arvævs-webinaret, så er jeg lige ved at have min genindspilning klar. Der var også tekniske problemer. Jeg har min teknikguder, de er ikke med mig lige for tiden. Men jeg er lige ved at have en second edition klar af kurset, så man kan, jeg har lavet det til sådan en minikursus, hvor du kan få nogle teknikker til faktisk at arbejde med lige præcis sådan noget arvæv, som han sandsynligvis kan have inde i sin bagpart, hvis den korrekte diagnose er, at han har en fibersprængning i bagparten. Og så skal du arbejde med ham lige ud. Han skal bare ud og gå en masse ture, og han skal bevæge sig en hel masse på fold. Du kan lave forsigtige, langsomme strækøvelser med altså hvis igen, jeg tænker bagparten, hvor er de store lårmuskler, så skal du lave strækøvelser med bagbenene, lige ind under ham og lige bagud. Og hvis du ikke har prøvet at lave det før, så skal du have nogen til at hjælpe dig med at instruere i det. Det kan være, at dine behandlere kan hjælpe dig med det. Og nu går jeg selvfølgelig ind og fucker op med alt det, du har fået at vide. Nå fedt, nu skriver du, jeg hader det egentlig også selv, longen, så har netop i dag besluttet at droppe den, arbejder primært lige til Lisborg og er i gang med strækøvelser. Yes! Kan du huske, hvad jeg sagde i starten af det her live, at ejerne er deres egne hestes eksperter, og du lytter til din mavefornemmelse. Det er så fedt, fordi, og din hest fortæller dig det jo så tydeligt, jeg vil gerne Liberty, det kan jeg godt, det vil sige, det gavner mig at lave Liberty. Det du laver med ham der, ser ud til at gavne ham, og der hvor han siger fra, jamen det er fordi han ikke er klar, det er jo ikke fordi han ikke vil. Det er din gode ven, og I har det godt sammen, så hvorfor skulle han ikke gerne ville det, du beder ham om, hvis han kunne. Så fedt, mand. Så yes, han må helt sikkert deltage i de ting, han bliver fuldt i det her forløb, som primært er manuelle teknikker, som jeg arbejder med, og nogle strækøvelser, som så går på forparten, og den vil også være belastet. Hvis han har haft noget fibersprængning i bagparten, så vil han have for lagt vægt forud, så vil han også anstrenge sine skuldre, så det giver fin mening også at arbejde med hans skuldre. Så det go for it, det kan du sagtens. Så super. Så skal vi lige se her. Vi har et par heste tilbage,
Og som sagt, det bliver lidt langt i dag, og det gør det, fordi at, det er mega fedt, at jeg har lagt heste op. Der er nogen, der har lagt 2 heste op, og hvorfor ikke? Jeg tænker kun, I lærer af det. Og som sagt, bliver jeg helt træt i hovederne, jamen så kan I bare se det videre i morgen jo, ikke? Jeg snakker bare videre, selvom der ikke er nogen tilbage. Jeg kommer igennem alle hestene, som sagt, så er der svargaranti på det her kursus. Og I skal have, hvad I er kommet for, så der er ikke noget der. Men det kan godt blive lidt langt, når man gennemgår hestene på den her måde. Men det håber jeg ikke gør noget. Så skal jeg finde Lottes heste. Okay, jeg kan huske, om Lotte var med nu her. Er du med her til aften, Lotte? Jeg kigger lige på deltagerlisten. Ja, du er. Lotte er med. Jamen, jeg hopper hen til dine søde gamle heste. Du har 2 ældre heste på 26 og 27 år, og de er begge 2 pensioneret. Det er Shorty og Pasir. Og lad mig se, hvem har jeg startet med? Jeg har startet med Shorty. Shorty, det er den... Hvordan var det nu? Det er den brune af hestene, den første på billederne her. Det er Shorty, og det hedder han, fordi at han skulle åbenbart være blevet meget højere i forhold til sine racer. Han er som sagt pensionist. Han har haft flere skader, blandt andet gaffelbåndsskader og senskader. Han har en udfordret krop, og han bliver sur ved både massage og lysbehandling. Nogle heste reagerer med at blive sure, når de gerne vil forsvare deres krop. Han ligner umiddelbart Mr. Strong Guy-typen, der siger, det har jeg helt styr på, det skal du slet ikke tænke på, dame, jeg klarer det her selv, jeg har slet ikke brug for noget hjælp. Og det er naturligt, ligesom jeg talte om lige før med rovdyrpunkterne i nakken, at nogle heste har det sådan med hele kroppen, prøv at høre her, det skulle du slet ikke blande dig, jeg har styr på det. Jeg skal bare balancere her så godt jeg kan, og der er ikke nogen, der skal blande sig i det. Og det er fordi heste, de er lidt ligesom sådan nogle 2-års børn. Hvis man siger til et barn på 2 år, nå Hans, skal du have børstet dine tænder? Så siger Hans per definition nej. Jamen skal du da så have dit nattøj på? Hans, nej, det skal han heller ikke. Men er du da ikke træt, Hans? Nej, det er han heller ikke. Men vi ved alle sammen godt, at 2-årige Hans lige om lidt ligger og skriger på gulvet i fuldstændig afmagt og overtræthed. Og heste er lidt lige sådan, prøv at høre her, jeg har helt styr på det. Jeg har ondt i kroppen, men det er ikke noget, nogen skal blande sig i. Og jeg skal slet ikke vise mine smerter, og jeg skal slet ikke have nogen til at pille ved det. Og det er jo fordi, at de er, hvad det angår, at de kognitivt sådan, som et 2-3 års barn, så de forstår til en start ikke deres eget bedste, men de kan lære det. Og det tænker jeg, at det bliver så noget af det, vi skal arbejde med Shorty på det her kursus, det er, hvordan han nemmest muligt kan acceptere, at du arbejder med ham, sådan så du kan hjælpe hans gamle krop. Fordi at klart, han kan få det bedre. Jeg spekulerer på, om han kan være hypermobil, fordi at han vælger de benpositurer, som han gør, når jeg kigger på billederne af ham. Han kunne godt være en lille smule hypermobil, fordi at han vrider og drejer på det hele, og så vælger han nogle meget brede benstillinger, hvilket tyder på igen en strong guy, som er god til at kompensere for sine problemer ved at stille et ben godt og grundigt i hvert hjørne. Han har også af samme årsag ret mange muskler, og faktisk forholdsvis, han har nogle store overarme, og en ret tynd hals, men ellers er han egentlig forbløffende ensmuskuleret, hvilket tyder på, at han faktisk er en hest, der er ret god til at balancere sig igennem sine problemer. Men som sagt, han har lidt overtrænet overarm og skuldre. Så har han, kan vi lige så finde billedet her, hvor han vender den anden vej, hans splenius, altså muskulaturen her øverst ved hans nakke, den er lidt overtrænet, eller meget overtrænet. Hans brachiocephalicus, altså hans underhals, den er lige lovligt overtrænet. Og så er han rimelig hul her foran skulderbladet. Det tyder på en hest, der balancerer rigtig, rigtig meget med sin hals. Det kan både være reminiscenser af, hvordan han har været reddet, da han var ridehest, men det kan også handle om, at hans krop har det svært, og det han vælger som primær go-to-metode for at balancere sig, det er at balancere sig ved at stive sin hals. Hans alder taget i betragtning, så kan det sagtens komme udelukkende ud fra at kroppen har det svært. Og så har vi en fantastisk flot skæv skulder her, som han står en lille bitte smule med hovedet på sned, men ikke nok til, at det er grund nok til, at skulderen er skudt så meget op og frem, som den er. Så sandsynligvis så vil det være, fordi at han bruger den her højre skulder
og højre side mest til at aflaste med. Vi kommer tit til at tænke på, at der er flest spændinger og mest overmuskulering, det er der, hvor hesten har et problem. Men vi skal faktisk helst være nysgerrige på, hvor mangler der muskulatur, fordi det er det sted, der ikke bliver brugt. At lave sådan en skulder her, hvis han står lige på benene på det her billede, så har det taget lang tid at lave sådan en flot skæv skulder der. Så det er så længe, han har gået og kompenseret ved at lade sit højre forben tage rigtig meget vægt i sin krop. Så der er absolut noget at arbejde med, og har det også igen, når vi har en skulder, der er så skæv, så vil muskulaturen også være, altså det tager tid at aftræne, som jeg talte om tidligere. Så jeg er sikker på, at du kan lave resultater med ham, men selve aftræningen kan tage meget længere tid, fordi muskler går jo ikke væk sådan fra dag til dag. Spændinger kan nogle gange løsne sig fra dag til dag og ændre udseendet helt, men hvis først en muskel er forstørret, så tager det jo noget tid for den ligesom at aftræne sig selv, lige så vel som det har taget tid at træne den op til det niveau, kan man sige. Og her kan vi se, at problemet går igen hernede i den nedre del af skulderpartiet. Der er også skævhed. Og det er der også her. Så det er ret tydeligt igen, at vi har den her overtrænede højre skulder. Som vi har overtræning her. Og så kan vi se det igen tydeligt her på det her billede, hvor vi kan se, at hele højre side er rigtig grundigt overtrænet. I kan også se ned på overarmen. Den er væsentligt større. Højre overarm er væsentligt større end den venstre. Så der har vi altså absolut hans bedste ben, så det er det, der får lov til at tage hele trækket. Og der skal vi sørge for, at han får sluppet de spændinger, han har i det, så det kan blive ved med at tage det job, fordi det sandsynligvis så er de andre ben, han har haft skader på, eller haft de værste skader på. Så hvis han ikke også skal have en skade på det sidste ben, så skal vi sørge for at hjælpe med, at det bliver ved med at have en god affjedring for ham. Så det håber jeg giver mening. Jeg vender lige tilbage og ser, om du har skrevet noget. Har du ikke? Godt, fordi så hopper vi videre til din næste lille hest. Og det er Passer. Som du selv er inde på, så har han nogle stramme skuldre. Han har været rideskolepony. Du har haft ham i 4 år, ved ikke så meget om ham, men du ved, at han er slidt op og muligvis har noget gigt og noget spat. Og så har han meget hård muskulatur. Han er ofte urengående på sit højre forben. Og hvis ikke det bare er et øjebliksbillede, og lægge mærke til det i dagligdagen fremover, når du ser ham, men lige her kan man se, at han har en let aflastning af sit højre forben. Han står, det kan være, at han er ved at tage et skridt frem, fordi han ikke har tid, men det kan også godt være, at det er den positur, han generelt vælger med sit højre forben. Når vi ser på, hvor stram han er i muskulaturen hen over skulderen her, for man kan se det, og I kan simpelthen se den her pølse, han har ned foran sit skulderblad af ekstra muskulatur. Jamen det er fordi han laver en statisk spænding i den skulder for at aflaste sit højre forben. Så han bremser al bevægelse, sådan, så han ikke tager skridt fuldt igennem, så han ikke bruger det ben fuldt ud, så får man en ekstra muskulatur. I kan også se her, den her dråbeformede muskel hernede er meget stor, og her har vi det her typiske eksempel også på en hest, der har en meget bulet og bølget bakkedalsmuskulatur, i stedet for en jævn glat muskulatur. Den er meget pænere på hans bagpart for eksempel. Så det er et typisk eksempel på det. Og der kan vi også igen se her, der er højre, den ser ud til at være større, men det er svært at vurdere formanen. Igen kunne det være godt med for eksempel at lige lave en hængsteflætning eller et eller andet, så man bedre kan se, hvad der sker herunder. Men umiddelbart ser han ud, som om han står en lille smule i bananform. I kan både se det på ryghvirvlen, men I kan også se det her på maven, der skyder sig en lille smule ud. Og igen, jeg må stole på, at han står bumstille og helt lige på billedet, for jeg kan kun tage udgangspunkt i de billeder, som I sender til mig. Ikke? Så det er det, jeg ser på det her billede. Men som I selv har opdaget, det er hammersvært at tage nogle gode, brugbare billeder. Men i hvert fald, så alt hvad jeg siger, det kan I jo tage udgangspunkt i, når I så kigger på jeres heste igen udstallende. Så har vi igen her, der har vi højre forben og venstre forben. Og her vil jeg også mene, at vi kan se, at der er en forstørret muskulatur på venstre side, som om at højre side laver mindre end den anden. Og så kan vi se, at han også fra naturens hånd er meget overbygget lille hest, og vi kan se et øksehug, og vi kan se en forpart, der er sunket dybt ned, så vi har en lille forpartsredet hest, og det der typisk sker for mange rideskoleheste, det er, hvis de har en lille smule fart på, jamen så holder man fat i dem, og så får de her tynde, dårlige halse, fordi de går med hovedet op og ryggen sænket.
Og sådan en pony her kunne jo have været hjulpet utrolig meget med korrekt ridning, og det er tydeligt, at det har han nok ikke været udsat for. Og når man har en hest, der er så overbygget, så vil den typisk gå ned ad bakke og have mere tendens til at ryge på forparten, så den skal man lave en endnu grundigere uddannelse med. En gammel fyr som ham vil have rigtig stor glæde af at blive løsgjort i sit skulderparti, så det kan fjedre godt. Og for eksempel, hvis du ikke bruger dækken, så sådan en som ham vil være god at have dækken på om vinteren, og sådan, så han ikke fryser for meget, fordi når man fryser, så spænder man også mere op, så alt hvad der gør, at han kan være cozy og blød og have det rart i sin muskulatur, vil være super godt for ham, sådan til hans almene velbefindende, udover at han nu jo ser ret tilfreds ud i sine øjne, vil jeg sige. Det er jo dejligt at se. Og så er vi tilbage her igen ved Shorty. Så har jeg lige skrevet nogle noter. Jo, at du kan faktisk små ting, du kan lave med ham, selvom han ikke skal i ridning eller et eller andet, for at hjælpe ham lidt. Det kan være noget, hvor du hjælper ham rent mekanisk med at få løftet brystkassen, og det kan du få gøre for eksempel at træne ham i at stille forparten op på paller, og hvis du har mod på det, sådan noget som de her crunches, som er så populære at lave i dag, kan også være noget, der kan hjælpe ham til at kunne løfte og lave noget afspænding og træne ham i at sætte noget mere vægt bagud. Og så har vi igen en hest, der ser ud til at have bag til brudte tåakser, i særdeleshed på bagbenene, og det vil også kunne hjælpe ham rigtig meget, hvis de kan blive vinklet lidt anderledes, sådan så han kommer til at igen tjekke bevægelsesvideoer, se om han sætter tå først eller hæl først, og en snak med din smed om det. Det kunne også hjælpe ham rigtig meget til at have det sjovere i sin krop her på sine gamle dage. Så det håber jeg, du kan bruge til noget. Skal jeg lige se. Var der noget? Nej, jeg tror det er meget godt. Jo, Shorty var der det her med, at når man ikke er så glad for behandlingen, og det kommer I til at opleve nu. I den næste uge, der får I egentlig primært en basismassage, som I kan træne og øve, så I ikke bliver overvældet. Så den behandling, I får i morgen, den får I så ugen til at øve jer i, sådan så I kan få prøvet det med at teste, og ligesom få skabt de spørgsmål i hovedet, som det giver. Hvis han siger nej til det hele, så skal du arbejde primært med den teknik, der hedder sweat, og så skal du arbejde, og jer der har heste, der siger nej tak, I skal arbejde med at få en succesoplevelse. Og igen, som jeg siger, ligesom når vi træner hestene ude på banen for eksempel, hesten gik 3 gode skridt, og så blev den træt, og så var det den kunne. Så vil det være en succesoplevelse for hesten, at den bliver taget fra banen, mens den stadigvæk kan. Og det gør den mere motiveret. Så lad os antage, at for eksempel det at sætte en hånd foran ved foran skulderbladet, det ikke er rart, at hesten siger tak, men nej tak, det har jeg ikke rigtig lyst til. Så prøv at find et sted, der er mere kødfuldt, et sted, hvor hesten er mindre spændt. Prøv bare at lave sweat, bare hold din hånd der. Kan du få hesten til at give en eller anden form for et lille bitte slip, et lille bitte smask, et lille bitte suk, en lille smule forundret blik om, hvad laver du? Måske er det ikke så slemt. Hvis du kan få det er en succesoplevelse. Så stop der. Ros hesten. Fortæl, det var det, der var meningen. Meningen var, at du skulle opdage det her. Det er dejligt for dig. I stedet for at tænke, men Sara har lavet et program med 5 forskellige teknikker, jeg skal prøve at bruge i næste uge. Du tager den blideste teknik, påfører den et sted. Hvis hesten er fuldstændig umulig med sine skuldre, så gå om at gøre det på den muskel, du kan finde på kroppen, som er mest afspændt, mest blød, mest kødfuld. Og så prøv at lave nogle teknikker der, for at give din hest en succesoplevelse. Det er måden, som jeg selv arbejder med det på, hvis jeg har en hest, der er skeptisk over for, hvad jeg har gang i. Og hvad vil vi gerne altid helst? Hen og arbejde der, hvor problemet er størst og værst. Jeg skal gøre noget. Og vi skal gøre lige det modsatte. Vi skal gå hen der, hvor det er harmløst, fordi det er der, hesten åbner sig og siger, okay, måske var det godt nok. Og alt efter, hvor traumatiseret hestens krop er, og hvor traumatiseret den sind er, det kommer ind på den historik. Og så hvor kropsklog den er, så kan man bruge kort eller lang tid på at træne en heste det her. Og jeg har heste, som bruger virkelig lang tid på at lære det. Det vigtigste er, at du bliver hjemme i dig selv, slapper af, løser håndled, fløjter en lille melodi og slapper af, sådan så at du ikke bliver frustreret, for den frustration vil helt klart gå lige i hesten, og den tænker, jeg havde jo ret, der er uler i mosen, jeg skal ikke det her. Okay? Så ja, det var lidt omkring, når de er skeptiske. Det var i forhold til Shorty, der ligesom siger nej til dine forsøg. Og der har vi 3 heste tilbage.
Og nu er det dig, Bente. Er du med endnu? Der er i hvert fald, du er stadigvæk på her. Lad os hoppe over på Facebook og finde Bentes heste. De er her. Bente, du har 2 heste, 2 trikener. Du har faktisk 5, så det er godt, du kun har sat de 2 på. Jeg tager lige en tår vand. Skål. Og vi starter med den lysebrune. Han hedder Eno. Jeg går ud fra, at det er en Wallach. Trikener på 7 år. De var lidt hurtige, så det var de bedste billeder, du kunne få taget. Og jeg synes, det gik fint. Du synes egentlig, han har en okay gang, og du skriver, at han laver hurtigt nogle skift i skuldrene, og det udfordrer. Jeg forstår ikke helt, hvad du mener med det med, at han laver nogle hurtige skift i skuldrene, men det kan være, at du kan uddybe det for mig. Begge hestene, de rides mest af din datter, og du træner dem fra jorden, og begge hestene stiver sig til en side og lægger sig tungt på bidet, og hvordan løser I så det? Jeg synes, det kan være interessant at vide, om de lægger sig tungt på bidet til samme side, og om de begge to stiver sig til den samme side. For det har jeg en mistanke om, de gør. Fordi jeg kan allerede nu se, at der er mange lighedspunkter i de 2 hestes kroppe. Vi kører nogle af billederne igennem her om lidt, men der er mange lighedsproblemer i udfordringerne i hestens kroppe, og når vi har samme rytter, forskellige heste, med enslydende udfordringer i kroppen, så kan man ikke lade være med at tænke andet, end at skal vi op og have kigget på rytteren. Så det vil være nummer 1 til jer, det er at kigge på din datter, eventuelt sende hende forbi en osteopat eller en fysioterapeut, hvis I finder former for skævheder. Hvis hun var en hest, så skulle du bare pille alt udstyr af hende, og så kigge på hende, i særdeleshed bagfra, så det er forholdsvis nemt at lige kigge på et menneske. Han drejer hurtigt, han skyder skuldrene. Okay, yes, nu er jeg med, han skyder skuldrene. Men simpelthen strip datteren, eller få hende til at stå i undertøj på flad fod på et fladt gulv, og så kig på hende bagfra. Du kan kigge igen på hendes skuldre. Er der en, der er høj, der er lav? Er hun mere trænet den ene side eller den anden side? Hvordan med hendes bækken, altså hoftehjørnerne? Er de lige høje, eller er de skæve? Kig, når hun står og snakker. Har hun tendens til for eksempel at stille sig og hænge i den ene hofte, eller har hun problem i kroppen? Det kunne være ret interessant for jer at kigge på hende, fordi at hestene har så mange enslydende udfordringer. Fordi det de begge to har, de har en rigtig svag venstre skulder og en meget stærk højre skulder, som bliver overtrænet. Men lad os lige starte her stadigvæk og blive her ved Eno først. Her der er det tydeligt, at selv om der eventuelt bliver lettet en lille smule vægt fra det venstre forben her, så vidt jeg kan se, så gør der, så kan vi ikke løbe fra, at der simpelthen er langt mindre muskulatur i hele venstre side, og højre side er langt mere overtrænet. Det kan selv en vægtforskydning ikke gøre så kraftigt her, altså det kan ikke være et optisk bedrag, og det er ikke noget, der er kommet overnight. Det er trænet op gennem et stykke tid, at han skåner sit højre forben, eller sit venstre forben så meget. I hans tilfælde kunne jeg godt være mistænksom for, at der er et eller andet, som du måske skulle tjekke op med en dyrlæge, at der ikke er en grund til, at han skåner det ben så meget. De fleste seneskader og gaffelbåndsskader, de kommer ikke overnight, de kommer over langtids overbelastning. Så nogle heste kan det være interessant at få scannet, og det selvfølgelig kan jeg ikke sige, at sådan her er det, fordi jeg har ikke engang haft fingrene i hesten, men det er så markant, det her skulderparti, at det er interessant. Men du kan også godt ride dig til det, hvis du selv som rytter er meget skæv, så kan du godt ride dig til sådan en skævhed. Det her billede af bagparten er svært at vurdere, fordi at det ser ud til, at han er i gang med en bevægelse. Men det jeg kan se, det er, at han har nogle kraftigt udviklede semier, og eftersom at han mest går dressur, så vil vi ikke have overudviklet semier, fordi dressurhesten skal ikke sætte af med sine bagben, dressurhesten skal træde ind under sig. Og det gør han ikke. Han må nødvendigvis skovle en del bagud. Eller er det en hund? Nej, det er den han, ikke? Så der er et eller andet, der ikke spiller i kroppen. Der er en grund til, at den hest ikke vil sætte bagparten ind under. Så det kan både være fysisk, men det kan også handle om den grad af uddannelse, som rytteren er i stand til at tilbyde. Altså at rytteren stadigvæk selv er under uddannelse, og derfor ikke
formår at få reddet hesten helt igennem ind under sig. Ja. Ja, og så står han jo understillet, og igen har vi en hest, ser lidt langtåret ud, og ser også ud som om, at han har bag til brudte tåakser. Og når jeg hele tiden siger det, så er det fordi, der er bare sygt mange heste, der har det, og det kan løses af en dygtig smed, og mange smede tror jeg ikke, man kan, men det kan man godt. Viola, du er nødt til at vente. Så kommer hun igen og siger, mor, jeg har ikke fået mad. Og så har vi, det er det sidste billede her af Ino, og der har vi igen en understillet krop, og det er jo typisk, altså der er de der hove der, og der kan I se, hvordan han ligesom borer sin hove lidt ned i underlaget. Det er ikke meningen, man skal stå sådan, når man står stille. Han borer sin forhår ned i underlaget, og så understiller han både forben og bagben. Der kunne være god ræson i at få kigget på hans hove, og så er jeg nysgerrig på det der sådan, venstre forben, og få kigget rigtig godt på det. Det kan være, at du til næste gang skal prøve at lave nogle bevægelsesvideoer, både på noget fastbund og på noget longe. Så kunne vi måske kigge på dem. Det kunne være rigtig interessant. Så når han er tung i hånden, jamen så er det fordi han ryger på forparten, og igen primært, jeg har jo ikke set det ride, men rigtig ofte har vi for meget fart på, og hesten kan ikke holde balancen, og trakener vil typisk, altså den typiske trakener vil vælge den model, der hedder, jeg løber hurtigere for ikke at gå på næsen, versus fjordhesten, der siger, jeg sætter farten helt ned for ikke at miste min balance. Så derfor giver det fin mening, så bliver den tung i hånden, så må du holde på den, fordi at der er noget tempo, og så kommer den til at ryge endnu mere på forparten, så vi får sådan en ond spiral. Så det er først og fremmest farten ned, bliv nysgerrig på venstre forben, bliv nysgerrig på din datters krop. Det er de fikspunkter. Nu tænker jeg også, at man skal passe på med ligesom at sætte for mange opgaver i gang, for så kan man også godt som hesteejer blive helt vildt overvældet. Men det kan være, her Viola, det kan være 3 ting, som du kan være nysgerrig på. Skal jeg lige se. Jo, det var en vallak. Og så kommer vi til din anden hest her, og så kan I se, der er den igen, der har vi den her super svage venstre skulder, og en overtrænet højre skulder, og et højre overarm her, kan I se, den er væsentligt mere udviklet. Så har vi en hest, der simpelthen er ultrasmal her. Arto, som er den mørkebrune her, den er 5 år, og går også mest dressur, og den har en kort gang, og den kunne I selvfølgelig godt tænke jer at få øget lidt. I får ikke øget den, før jeres hest får noget mere styrke. I det her tilfælde, der vil jeg sige, at en hest med så smal en bringe, den er ikke klar til at blive reddet endnu. Der er ikke balance nok, til den vil komme til at kompensere med sin krop på alle mulige måder. Jeg ved godt, at han er 5 år, og at man kan forvente alt muligt, og man tænker, at det er fordi den er smalt bygget, men du kan altid, og det er skidestrengt at sige, ikke? Du kan altid gøre en hest mere bredbringet gennem korrekt træning. Her kan vi se en bagpart, der er et skævt bækken. Hvis den bare står nogenlunde lige på de bagben, så kan du godt regne med, at der er et skævt bækken her, der skal rettes, og det skal du have en dygtig kropsbehandler til at arbejde med. Igen, jeg anbefaler altid kiropraktor som det sidste. Det er sådan lidt ligesom, du ved, at prøve med skruetrækker først, og lirke ting på plads, og hvis ikke, så må vi jo tage en hammer, og det er sådan lidt som kiropraktoren er. Og så skal du bemærke de her gule rygstykker. For det første er de skæve, for det andet er det ikke meningen, at heste skal have den her farve. Nej, Viola, hop, vi er næsten færdige, men du skal lige senere. Du skal nok få mad, og du skal nok få tur, ikke? Gule hår i sadelaget er altid tegn på en trykning, og jeg ved godt, de har mere tendens til at få det om sommeren, men det er fordi pelsen er kortere, så der kommer det tydeligere for en dag. Det er tegn på en trykning. Så det vil sige, at skal også have kigget på sadel. Tager jeg lige det endnu tydeligere på det her billede. Han er alt for gul. Du skal simpelthen have kigget sadel på ham, fordi der er noget, der trykker ham. Og det vil også, hvis du har en sadel, der trykker, så vil du forsøge at undvige, og det kan du gøre ved at læne dig tilbage, eller ved at læne dig frem. Så igen kan man forsøge at lægge det hele over på sin forpart, og igen kan vi se en forpart, der er noget mere muskuleret end bagparten,
Ikke alarmerende endnu, men dog, vi kan også se en forholdsvis stejl skulder, som forhindrer, at, at komme med den her gode forbindsbevægelse, som vi gerne vil have. Og det er jo temmelig tydeligt at se, at sadlen nok ligger for langt frem over skulderbladet. Så der skal kigges sadel her i den grad for, og en ryg, der er i den her stand, vil jeg sige, der skal noget pause til. Der skal pause ind til, at du laver masser af træning for jorden med ham. Bomtræning, cavalettistræning, lange ture ud og skridte, tager med som håndhest, mange timer på fold, alt sådan noget. Men få lige rytter og sadel af, indtil at den ryg får den samme farve som resten af kroppen. For det skal den have. Gule hår er tegn på en trykning, og det her er begyndende trykninger i hans sadelleje. Og jeg ved godt, at det er en almindelig myte, at det er bare på grund af om sommeren, at de bliver mere gule. Men det er det ikke. Det er simpelthen, fordi der er noget, der trykker. Så det er sådan lidt rough news. Jeg håber ikke, at du tager mig det ilde op, fordi det er jo ikke noget, jeg siger for at genere dig eller kritisere jer. Men det er bare... Det er så min erfaring igennem rigtig mange år siger mig. På det her billede kan du tydeligt se også, hvordan er hans muskulatur i ryggen her på højre side, den er ikke spor god. Det giver fin mening, hvis han ikke rigtig vil bruge sit venstre forben korrekt, eller ikke kan, hvis rytter er skæv, så vil hun træde. Ja, så det giver så fin mening, så synker man mere ned i højre side, og så bliver den mere trykket af sadlen, og rytterens vægt bliver også forskudt over på højre side, når venstre side ikke bruges korrekt og engageres korrekt. Så får man den her trykkede muskulatur, og den her spændte rygmuskulatur. Så der er virkelig behov for, at han får noget hjælp til sin ryg. Jeg tror, han vil have rigtig godt af nogle solide helkropsmassager. Det vil være super godt, og igen, det er et øjebliksbillede, men læg mærke til, er det typisk, at venstre forben bliver stillet lidt for sig selv. Lad os lige se det andet billede her. Igen, venstre forben laver sjove ting hele tiden, enten står det fremme, eller også står det tilbage, mens at højre forben tager vægten. Det er værd at bide mærke i. Læg mærke til det, når I står med ham på staldegangen, når I rygter ham og sådan noget. Hvad gør han med sit venstre forben? Flytter han meget på det? Du kan også lave sådan en lille skubbetest, hvor at du ligesom tester på bagsiden af forknæet. Der kan du ligesom, der kan du skubbe ham en lille smule, og så ligesom se, står han fast. Det er meningen, at hestens forben, de skal ligesom stå stift i jorden. Du skal ikke kunne stå og dalle med dem. Det er som regel altid kun noget, de gør, fordi at de aflaster i det ene ben. Så hvis han har en tendens til at stå med venstre forben og lige, du kan måske ikke engang se det bøjet, men hvis du lige står og dutter med sådan en lille pegefinger på bagsiden, så vil han stå og ligesom flytte sig for det og kunne skubbes lidt i det, og det skal han ikke, der skal han helst stive sig. Så der er lidt at kigge på de to. De har helt klart nogle udfordringer, og hvis du tager dem nu i opløbet, så skulle du meget gerne kunne forebygge, at det kan ende med at blive til deciderede skader, fordi de bliver jo reddet nu. Det vil sige, at der er ikke nogen, der er halte, men de har klart behov for noget ops, hvis ikke deres krop skal komme til at få større problemer. Og da de har samme rytter, så tænker jeg virkelig, at du skal have din datter under lup. Jeg håber ikke, at det er at du bliver ked af det, fordi som jeg siger, det er ikke en kritik, det er bare, at jeg er ærlig for, at I kan få mest muligt ud af det her kursus, og selvfølgelig kan I tage, hvad I kan bruge, og hvis I synes noget af det, jeg siger, det er der noget værd at hø, jamen så må I sortere det fra og sige, det kunne I ikke bruge til noget, men det er det, som jeg observerer og baserer på de erfaringer, jeg har fra min tid som behandler, og der er trods alt været på heste gennem årene. Så måske lidt nedslående, men lad os se, hvad 3 uger sammen kan gøre, og hvad I kan finde ud af. Og så vil jeg lige sige, at hvis det er rytterproblemer, så kan det være at lave mirakler, og få fat i rytteren, og få gjort noget ved rytteren, næsten helt af sig selv. Det er altid, hvis man kan fjerne årsagen, for eksempel har jeg også med tænder, altså hvis hesten har et tandproblem, så kan jeg komme og massere igen og igen på et eller andet, det bliver med at komme igen, og så til sidst får jeg ligesom kredset ind på, at vi skal kigge på de tænder. Og når så tandlægen har været ude over tænderne, så siger det bare småkage, så kan jeg fjerne hele skramlet, og så kommer det ikke igen. Så hvis vi kan finde den torn, vi ligesom skal have trukket ud, ikke? Jamen så skal det nok blive rigtig godt. Så jeg tror ikke alt håber ude endnu, bare roligt. Og så kommer vi til
absolut sidste hest i dag. Kan I se, kom der noget der? Nej, det gjorde der ikke. Så vi skal lige ned og finde Pernilles hest, som er sidste hest i dag. Og tak fordi I hænger med endnu. Trods forsinkelser, og jeg skal komme efter, den var langt nede, kan jeg huske. Det var en af de allerførste, som der kom billeder af. Ja, det var Pernille. Er du med nu, Pernille? Jeg kigger lige 2 sekunder her. Det er den her sådan fane. Jeg skal lige se, vi har kun én Pernille, og det kan Pernille KP, så det er, ja, det kan da godt være, at det er Pernille Kærtjen. I hvert fald, så har du den her absolut yndige Connemara-pige. Hun er nydelig. På det billede er hun 2 år, og nu er hun 5 år. Og du oplever, at hun bøvler med sine skuldre og hals og nakke, og muligvis har haft gjort det hele livet. Det betyder på, at du har haft hende hele livet. Hun har aldrig været glad for at løfte sine forben, og du oplever, at det bliver værre. Hun har været i ridning fra november til juni, og har holdt helt fri lige siden, men får løsgørende og afspændende massage og strækøvelser. Det hjælper, men ikke nok, og ved gulerodsøvelser, der knækker hun i halsen. Hun var mere stram i starten, og kunne ikke engang nå en gulerod omkring maven. Jeg er super nysgerrig på, fordi du skriver noget med, at du håber, hun en dag kan blive en god ridepony for dig. Hvorfor kan hun ikke det nu? Og hvorfor har hun fået den her pause? Er det bare en voksepause eller en ro i hovedet pause, efter hun har været afsted? Og jeg får tanken, er der noget andet galt end de her benløft, hun har svært ved? Hvad er det for nogle problemer, du oplever med hende? Fordi når man kigger på hende, så er hun temmelig køn og generelt ret harmonisk at kigge på. Jeg kan godt se, at hun ser spændt ud hen over skuldrene, men hun er jo faktisk mestendels ret harmonisk at kigge på i det store hele. Det jeg mest bliver ops på, det er faktisk hendes lænd, som skrutter en lille bitte smule, ikke på hendes 2-årsbillede, men på nogle af de, og her på babybilledet, det tæller jo ikke rigtigt, men allerede her, det er fra i sommer. Nu står hun jo også i en position, hvor man løfter ryggen lidt, men hvis I kan se, hun har lige en tendens til, og bare en tendens til lige at skrutte i lænden, og det har hun også her. Kan I se, hun lige skrutter lidt i lænden, altså vipper lænden en lille bitte smule op. Her ser hun bare ikke så glad ud. Det er noget med det der massage, måske ikke helt er godkendt. Og her der kan man godt se, at der er noget stramhed i skulderpartiet. Og igen her er der bare lige tendensen til, at hun vælver lige over lænden. Så jeg bliver nysgerrig på, hvorfor det er, og det vil jeg rigtig gerne bede dig om, at om du kan give mig en briefing på, enten her til aften, eller i løbet af ugen. Fordi det kan måske give mig noget forklaring på, hvad der kan være med hende, og så kunne jeg virkelig godt tænke mig at se noget bevægelsesvideo af hende. Når jeg siger, at det jeg har fokus på er hendes lænd, hvis en hest har et lændeproblem, kan det sagtens gå i skulderen. Det tænker jeg, det har vi ligesom også afkodet i forbindelse med det her med bindevævsstrøgene. Hvad kan der så være med lænden? Jamen, det er sjældent lænden i sig selv, der er det primære problem. Hos en hest som hende, der tænker jeg, at vi har 2 ting, der er interessante, fordi på 2-årsbilledet er det der ikke. Hun er til den runde side, man er vel en Connemara med en sund og naturlig interesse for mad, tænker jeg. Ikke at hun er kæmpe fed eller noget, men hun er til den runde side. Metabolismeproblemer giver rigtig ofte en nyre, som er på overarbejde, og det kan give den her sådan, fornemmelse af en hævelse eller en vælving hen over lænden. Et andet problem, der kan gøre, at hesten har det med at skrutte sin lænd opad på den måde, det kan være, hvis den har problemer i sit reproduktionssystem. Så det kunne også være interessant at høre, hvordan er hun i sin hormoncyklus. Er hun hormonella? Er hun, når du har sendt hende i ridning, var det for at få en god tilridning, eller fordi du følte, du ikke selv kunne magte det på grund af nogle problemer? Hvad har problemerne været? Fordi rigtig mange heste, der har problemer med deres reproduktionssystem, de synes ikke, ridning er sjovt, og de vil som en af deres symptomer skrutte hen over lænden. Så jeg er meget nysgerrig på at vide mere om hende, for at kunne hjælpe dig bedre.
Og så igen, altså en hest, der har noget med lænden, vil altid ryge på forparten, så derfor giver det fint mening at være med på kurset her. Og hvad var det, jeg tænkte? Jo, og i forhold til jer, hvor jeg siger, at jeg synes, det vil være spændende med nogle bevægelsesvideoer, så kan I lige få et par tip til det her, som det aller sidste, inden jeg slutter af for i dag. Sørg for at få en hjælper. Hvis I skal give mig det bedste, så skal I give mig en video, hvor jeg ser hesten ret bagfra, hvor hesten går væk fra mig på fast underlag. Nej, Viola, 5 minutter, så er jeg der. Så skal jeg have et billede, hvor hesten kommer tilbage imod mig, også på fast underlag, så hvor den går lige direkte imod mig. Og pas på, at trækker ikke kommer til at skærme for hesten, og sørg for, at trækker har en løs træksnor på, og helst kun i grime. Så vil jeg gerne have et billede, hvor hesten kommer imod mig, passerer forbi mig, så jeg kan se den fra siden på lige spor på fast grund. Så kunne jeg tænke mig at se en video, hvor hesten er i longe, hvor jeg kan se den i hele feltet, hvor hesten først skritter, og så vil jeg gerne se overgang til trav, et par runder i trav, så vil jeg gerne se overgang til galop, et par runder i galop, så vil jeg gerne se hesten sættes ned i trav igen, ned i skridt igen, parade, og så vil jeg gerne se det på den anden volte. Og så vil jeg gerne se, hvordan hesten den bakker, om hesten kan bakke lige ud, og hvordan den agerer under bakning. Det er de vigtigste ting, jeg gerne vil se. Der er masser af andre ting, jeg også kunne kigge på, men bare lige det, hvis I skal give mig nogle gode videoer, som jeg kan bruge bedst muligt til ligesom at kunne hjælpe jer ud fra, så må de rigtig gerne være sådan, og så pas på mørke ridehuse, pas på modlys, og hoppende kameraer, og man kan ikke lave gode longevideoer, mens man holder kameraet, mens hesten går rundt om en. Det er just saying, så hellere bruge kanten af en barriere eller et eller andet sæt, sådan, man kan få sådan nogle billige stativer til en 50'er i 10'eren eller et eller andet, så kan man lige sætte kameraet fast på et eller andet, eller telefonen, ikke? Så hvis I ikke har nogen spørgsmål, I er meget stille, men I sidder der og I er med, og det er virkelig hyggeligt. Men spørgsmål, dem skal der være tid til, så hvis I har nogen, så tag dem nu, eller også så, hvis I simpelthen bare er for trætte i hovedet, så skriv dem ned, og så send dem til næste gang. Nu kan jeg se, at du skriver et eller andet, Louise, i hvert fald, så det venter jeg lige på at se, hvad du skriver. No stress. Men ellers som sagt, hvis I er blevet dødhamrende trætte i hovederne, jamen så kan I bare tage spørgsmål til næste gang. Det sker der ikke noget ved, så fortsætter vi bare, hvor vi slap. Men der skrives. Yes. Nå, hvor er du sød. Du vil bare sige, at du er meget imponeret, og jeg er dygtig, og du suger til dig. Jamen, altså, det er mig, der takker for, at du er her, og jeg er så glad for, at du kan bruge det, og jeg glæder mig til at se jer i næste uge, og som sagt, altså, også nogle gange, så skal man ud og prøve at have fingrene ned i noget, og man skal lige have nat og sove på al den her information, før de der kloge spørgsmål kommer op. Men ellers altid husk, at der ikke findes dumme spørgsmål, så ligegyldigt hvor meget noget af en strøtanke, man tænker, det er sgu da helt skørt at spørge om, eller kan det passe? Kom med det, fordi om ikke andet, så åbner det en Pandoras æske af alle mulige andre ting, som I kan se, så kan jeg jo få meget ud af lidt. Så det er godt, vi ikke er flere på holdet, for ellers så havde vi da siddet her til midnat. Men det gør jeg gerne, så I skal aldrig holde jer tilbage, der bare komme med det hele. Men lad det så være nok for nu, og så siger jeg tusind tak for, at I hang på, og jeg får downloadet hele skramlet her, og så får jeg lagt det op i gruppen, eller laver det som et link til YouTube, alt efter hvad Facebook vil. De er lidt ustabile for tiden. Og så beder jeg jer bare om én ting, det er bed til teknikguderne næste tirsdag, hele formiddagen, lige bed til teknikguderne, sådan så at de ikke driller os den her gang, ikke? Og med disse ord, så er det simpelthen tusind tak for i aften, og kom godt i seng, og hej herfra.